Goddag og velkommen til Spil Film, en oplæsningspodcast med dine værter, Andel Pedersen og Jan Warborg Hansen. Jan Hansen. Jeg har ikke været med værdi før. år. <laughs> velkommen til endnu et øh, halloween ja. et afsnit af vores lille podcast her, og vi prøver at sige med jer. <laughs> <Det> skal. <laughs> så skal der det er chokkes <laughs> og gokkes. Jeg kan nærmest ikke tage det seriøst, men det er sådan, jeg har lyst til, at det skal være sådan lidt... Øh, altså, vi har fundet en historie i dag, som jeg har lyst til, at det skal være sådan lidt Dennis Jørgensen. Ja. Eller sådan. Ja. Jeg synes, det er noget af det bedste. Altså, han er jo Danmarks Stephen King. Ja, på sådan lidt sådan en ungdomsagtig måde. Ja, ja præcis. Kadaver Ja, det er det. Han skriver, jo sted, han skriver på samme måde, Men Han har også skrevet sindssygt mange bøger. Har han det? Ja, helt vanvittigt. Ja, jeg ved ikke, i hvert fald 20 kan er den første, ikke? Ja, for eksempel. Ja, det mest den er muligt. Ja, præcis. Han ja. har par forhold. Ja. <laughs> Han er om at blive voksen. Ja. Det er mest gysagt i verden. Men i dag, der skal vi læse en historie, det hedder The Exorcist. Men først og fremmest, så skal jeg lige fortælle, at det her det er en podcast, hvor vi læser historier. Ja. Uh, og det gør vi, fordi at uh, det er en scene, vi giver til nogle historier, som ellers ikke ville være blevet ja. frembragt i verden, vil, tror vi. I, altså alt det, vi læser, er Spil af, af film, sige. Ja, ja, ja. Så derfor bliver det aldrig <laughs> nogensinde filmatiseret. Ej, og ergo, så bliver vi som nødt til at fremføre det. Ja, præcis. I vores radiofilm. Vores podcast-teater. <laughs> vores radiofilm. <laughs> øhm, hvis I sidder på en historie derude, som I godt kunne tænke jer at få fremført øh, i vores radiofilm. Ja. Filmradio. Ja. Øh, så øh, må I endelig sende den ind til os på vores e-mail, der hedder spilafilmsnabelag.gmail.com. Og nu er vi øh, forbi alt det kedelige og nået til det vi skal læse. Den historie, vi skal læse, hedder The Exorcist. Ja. Og den handler om et Ouija-bræt. Ja. Så vidt vi ved, hvad hedder det på dansk? hedder ånden i glasset. Øh, ja, ånden i, nej, fordi ånden i glasset, det, det er ikke det, hvor du, der sætter du det ikke om på bogstaver, gør du? Øh, jeg tror, det hedder et Ouija-bræt. Ja, Jamen, sagde jeg ikke det? Ja, du sagde Ouija board, og så Nå, du, hvad okay, det hedder på dansk. det er det samme. <laughs> ja, ja, ja. Ja. det er rigtigt. Det. Ånden i glas, er det ikke helt det samme? Har du prøvet at spille ånden glas? Nej, det har jeg ikke. Det har jeg heller ikke. Men jeg Faktisk kan huske. fordi, jeg tror, at jeg sådan, altså, der var mange, der gjorde det med, jeg var sådan lidt, det skal jeg ikke fuck med. Ja, sådan havde jeg det også, ja. fuldstændig. Eller sådan, jeg, hørte, jeg havde på en måde, så havde jeg lyst til det, fordi jeg synes, det var sådan lidt spændende. Ja. Men samtidig synes jeg også bare, at man hørte sådan nogle historier, ja. Om at folk de var sådan Har du kørt hørt Thomas over fra den anden bil? Ja. Så ja. spillede de det, så tabte han så 20 kilo eller sådan. Ja. Det var altså sådan noget Der var en fra var det, så, blev ja. han bare, så flyttede han ja, bare Ja, ja, ja præcis mm. Han var sådan, skal jeg snart flytte? Ja. Og så sagde øh, ånden ja og så gik der tre måneder, og så kom hans far og sagde, at han havde fået en nyt job over i, ja. øh, i Vejle. Ja. <laughs> så skulle de bare flytte. Han havde fået et job i VLR. Ja. <laughs> det er Vejle Lokalradio. Ja. For dem, der er udstående. Ja. Øhm, ja, men jeg har aldrig prøvet at spille, men jeg er ret spændt på at komme ind i det univers. Ja. Jeg glæder mig rigtig meget. Skal vi ikke bare kaste os ud i det? Jo. No. Jan. Det synes jeg, vi skal Let's do it! The Exorcist, mm. vil du... Øh... Er det bare Exorcisten, vi skal læse. Det håber jeg. Okay. Den er også god. <laughs> skal jeg tage, skal jeg tage øh, prologen og det ja, første kapitel? det skal du i hvert fald. Okay. Et prolog. Er, er det en mand eller en kvinde? Uh, jeg tror, det er en mand. En dame. En dame, okay. Mm. Eller en pige. Okay. Alt inden i mig skreg efter hjælp, da jeg vågnede den morgen. Jeg kunne ikke bevæge mig den mindste smule eller sige den mindste lyd. Kontrollen over min krop lå slet ikke i mine hænder. De lå i hans. Ah, det er nice. Han udfyldte hver en krog. Altså ikke et... Hvad? <laughs> øh, jeg mener, det var godt skrevet. Okay. Okay, det er godt. <laughs> Han udfyldte hver en krog. Han havde overtaget min krop, som om det var hans egen. Det er lige ved slet alt det her. Det er ja, okay, ja. <laughs> De røde øjne, som mødte dem selv i spejlet ved siden af sengen, udforskede dem selv. Jeg prøvede at skrige alt, hvad jeg kunne, men intet skete. Han reagerede tydeligvis på mig, for et klamt og lusket smil bredte sig i mit gamle ansigt. Mit gamle ansigt. Og så står der persongalleri, og det er så tomt. Ja, det er så ikke mere en blank ja. <laughs> det, det er Det er en kommentar. Er det, er det en <laughs> kommentar på det. Det er en ond. Ja. <laughs> øhm. Det første kapitel hedder Let's Play. Åh oh, ja. Oh, jeg skulle bare lige se, hvor langt det var. Hvor mange sider der. Skal jeg tage den også? Ja. Okay, fint. Uh, kapitel 1 er det jo så. Den første var bare på luan Let's Play. Hold lange og pegefingre på planchetten, når du stiller et spørgsmål. Udover tallene og bogstaverne i midten, er der også svarmuligheder som ja, nej, hej og farvel. Valerie udpegede alle den sorte skrift på det glatte Ouija-bræt. Der kan du se. Ja, ja. <laughs> det var halloween aften og min venindens bedste idé til, hvad vi skulle lave, var at spille dette åndssvage spil. Valerie, er det her en god idé? spurgte jeg og kiggede skeptisk ind i hendes brune øjne hun havde arvet et uisi-bræt af sin afdøde farmor, som havde lært hende alt om brættet og den åndelige verden. <laughs> Men så fedt. Råd Luke 100. <laughs> ja, ja. Nu skal du høre. Du ser der på, ja. <laughs> så stiller du nogle spørgsmål, så staver han ligesom, hvad det er, han synes. Ja, ja. <laughs> og så er det så er det, det, der sker. Kunne du godt tænke dig det? Ja. Så lyt ned efter to pakke smager til farmor. Ja. Kan du ikke stikke ned og købe noget slik? Og ja, en par 800-prins. Kan vi spørge ham, om du må få nogle penge til noget sådan Han siger sgu ja. Jeg er Jeg troede faktisk, at, at det var sådan, at man skulle sige sådan et eller andet. Sådan, uh, oh, du spøgelse, kom på besøg. Vi... Eller et eller andet, der rimer, nu kunne jeg forestille mig. Ja. Sådan, men... Oh, du spøgelse, kom på, på besøg. besøg. Her på vores lille ø. Yeah. Uh -huh. du ved. Ja. For at der ligesom kom en ånd ind, For jeg tænker, hvis man bare, sådan, man bare sætter glasset ned, så man bare sådan, okay, nu bor ja. der nogen derinde. Eller hvad? Kom du spøgelse, du skal også skåne. Min mor er fuld, og min far har måne. Sådan er den <laughs> ja. så god. Jeg øh, ved ikke, om jeg tør læse det her. Så længe det rimer. Ja. Jeg øh, vender lige de her kopper, der står på hovedet om. Ja, gør lige det. Ellers er det endnu mere. Ej, den kører hen over min tastatur nu. Hvad skriver den? Skrive Pornhub. den? Pornhub. Øh, ja. øh. God idé, spøgelse. <laughs> okay, hende der hmm. Valerie, hun får sådan Pjat med dig, det er virkelig spændende Lad os nu bare prøve svarede hun bestemt og prøvede at, og var bestemt og begyndte at tænde lys omkring os. Mm. Den har jeg også brugt. Ja. Yeah. Pjat med dig, det er virkelig spændende. Lad os nu bare prøve. Yeah, yeah, yeah. Så tænder står jeg og tænder yeah. <laughs> Men så kan vi gerne, min kone kigger sådan. <laughs> <laughs> der der er dine de gode ideer, Ja. Lad os nu bare prøve. Ja. Kom nu, det er virkelig spændende. Yeah. <laughs> jeg sukkede og fjernede min finger fra det hjerteformede planchette, som ifølge Valerie ville, ville blive ført rundt på pladen af den ånd, vi kunne oprette kontakt til. Okay, jeg starter så. Valerie smilte spændt og placerede fingeren på planchetten. Mm. Jeg lænede mig væk fra brættet og krydsede min ben, før Valerie rømmede sig. Hvis nu, det er en voldtægtsmand, vi får fat i. Ja. Jeg kan godt lide jeg at krydse min ben. Ja. <laughs> jeg skal fandme ikke have en på sagen. Åh, han har fløjet op i på mig. Åh, ja, ja, ja. oh, den er løs, den leder til et nyt sted at bo. Åh, <laughs> oh. <laughs> oh, oh, nej. <laughs> um, ja. Er der nogen ånder i blandt os? spurgte hun stille og med lukkede øjne. Og man skal sige noget. I dette rum, tilføjede hun. Er der nogen ånder i blandt os? Er jeg ud ude i køkkenet? Det tæller ikke. Nej, du skal er der komme nogen ind, er her i her stuen. ind i stuen. Kom ind i stuen. Ej, kom lige herude. Jeg er mega uhyggelig. Planketten under hendes fingre forholdte sig heldigvis roligt, uden at røre sig. Aldrig i livet ønskede jeg, at den begyndte at røre på sig. Der gik yderligere to minutter, uden at der skete noget men Valerie så ikke ud til at give op. Hun, ja. klemmede, hun klemmede øjnene hårdt sammen og bed sig under dem. Ryk over på ja, hvis der er nogen ånder i dette rum, befalede Valerie lidt hårdere end før. Hendes fingre direde på planchetten, men den rykkede sig ikke den mindste millimeter. Valerie åbnede øjnene med et suk. Hvis der er nogen ånder i blad, tror du ikke bare, du burde droppe det? Afbrød jeg hende. Ja. Nej, jeg vil ej. Det lykkedes min farmor hver eneste gang. Jeg giver ikke op, svarede hun og rettede ryggen, da hun igen begyndte at kalde på ånderne. Ryk over på ja, sagde hun lavmældt og stirrede på planchetten. Gør det nu, hun er intens. Gør det nu. Ryk over på ja. Hendes fingre begyndte igen at dire, og før hun nåede at spørge igen, gled planchetten stille over på ja. Vi begge gispede af forskrækkelse, før jeg gav hende et puff. Meget sjovt, Valerie, jeg ironisk. Hun kunne ikke være bekendt at forskrække mig sådan. Meget sjovt, Valerie. Det skal ikke være uhyggeligt. Det skal ikke være uhyggeligt, når vi skal lave <laughs> Hvad? Mellow, Det var altså ikke mig, udbrød hun. Jeg sværger, jeg blev mindst lige så forskrækket som dig, tilføjede hun. Er du sikker? 100 Det var ikke mig, hun er med Så, ja. i Paradise Hotel, ja, det er, sæson 13, hende her. 100%, ja, 100%, 100%. 100%, det er ja, ja, ja. <laughs> Det er ikke mig, der mit kondomer ud ja. det, det var ikke mig, sagde hun, vi begge kiggede ned på brættet igen. Du er kommet i alle kondomerne. <laughs> Jamen, det er ikke mig. Det var ikke mig. 100% sværere. 100%, 100%, 100%, 100%, 100%, 100%, 100%, 110% ikke mig. Nej, det var ikke mig. Jeg bor på Solo. Okay, det er mig. <laughs> det, er mig. <laughs> det er mig. Hvorfor er du kommet i alle kondomerne? <laughs> Fordi jeg bor på Solo. <laughs> Havde en ånd virkelig rykket planchetten? Spørg den om noget, mumlede jeg uden at fjerne mine øjne fra den brune trappelade. Mm -hmm. Valerie rykkede uroligt på sig. Er du en pige eller en dreng? spurgte hun, Der skete intet igen. Hvordan skulle den kunne svare på det? Stil den ja og nej spørgsmål, opfordrede jeg. Mm, god det. Okay, er du en dreng? spurgte hun igen. Et skrig havde nær undsluppet min mund, da planchetten igen bevægede sig. Den blev placeret på ja. <gå> Valerie træk vejret hårdt. Og krydset benene. Nej, det er jeg tror også lige, jeg laver den her. Har du været her før? spurgte hun. Planchetten begyndte igen at bevæge sig under hendes fingre. Og som jeg allermest havde håbet på, rykkede den over på nej. Og allermest... Håbet. Og, og som jeg allermest havde håbet på, rykkede den over på nej. Og, og som, som jeg allermest, allermest havde, havde håbet, håbet på, på, den rykkede over på, på, nej, på nej, forblev den på ja. Ja, det, det er sådan der. Fand, ja, ja. ja, det er fucking weird Ja, Det er ja. sygt mærke. Valerie kiggede over på mig, og det var tydeligt at se, at det skræmte hende. Selvom hun havde set at sin far må udføre det samme ritual mange gange før. <laughs> Hallo! <laughs> Skal vi hente smøger? <laughs> Skal jeg Valerie ned efter smøger? <laughs> Mm, Ja, den siger ja. <laughs> nu siger jeg ja. ja. Hvor gammel er du? spurgte hun. Svarene begyndte at komme hurtigere, og planchetten satte kurs ned og brættet mod tallene. Først placerede den sig på 3, og derefter 8. Han er 38, mumlede jeg for mig selv. Hvor længe har du været død? Valerie stemme knækkede, og planchetten placerede sig på tallene. 1, 3, 6. 136 år havde denne ånd bare gået rundt, tænkte jeg. Har du det godt? spurgte Valerie, og så overrasket ud, da planchetten hurtigt rykkede over på nej. <laughs> jeg er død! <laughs> <laughs> Vi vekslede endnu en gang blikke. Hvorfor? spurgte hun, før det gik op for hende, at hun nok ikke ville få svar på det spørgsmål. Minutterne gik, men der kom ind et svar. Valerie stønnede irriteret og fjernede fingeren fra planchetten. Skønt, vi har fået fat i en pisse negativ gammel mand, mumlede hun. Flammerne i de forskellige sterillys blafrød, hvilket fik mit hjerte til at slå hurtigere. Et lys tæt på min fod blafrød vildt, og jeg kunne slet ikke tage øjnene fra det, før Valerie begyndte at sige mit navn. Mello, den bevæger sig, hakkede hun. Planchetten gled stille hen over brættet, uden Valerie havde fat i den. Han skriver noget, viskede jeg. Sut min pig. Sut mig. Sut mig. Det griner, han skriver sådan nogle lange mø, der køber sådan æ, æ, sådan A og så over på I igen. Og A og over på I. Og A og over på I. Sådan Ma. G. Oh. Shoot me. My. Han skriver noget, viskede jeg, da planeten placerede sig rundt på bogstaverne. Jeg vil, mumlede Valerie, som satte bogstaverne sammen i ord. Leve, sagde hun med løftet øjenbryn. Jeg kan ikke lide det her, sagde jeg stille og trak mig væk fra Ouija-brættet. Alt det nimmer frøs næsten til is. Jeg havde mest alt lyst til at kyle brættet ud af vinduet og gemme under sengen. Det kan jeg godt forstå. Ja, det Der jeg forstå. er jeg også selv. Ja, når den jeg gør er... det selv, altså selv. Ja, ja præcis. Og... Ja. ja. Det er fucking creepy. Melo, han prøver bare at skræmme dig, sukkede Valerie beroligende. <laughs> han lå spøgelse prøver at skræmme dig. <laughs> ja, ja. <laughs> er spilse. Det er det, han gør. Ja. <laughs> jeg derfor, vi røstede, spiller det her spil. Jeg rystede ejt på hovedet og bed mig selv i underlæben. Hvordan? spurgte jeg, før jeg nåede at tænke mig mere om. Jeg fastslog mit, blit, mit blik skabt på planchetten, som gled over på det. Dig? Jeg kiggede over på Valerie med et bredt blik. Hvad sker der? <gåls> jo hun besat igen? Hvad sker der? bridsede jeg, hvilket fik hende til at trække på skuldrene. <hællet> jeg ved det ikke. En fucking <hællet> ånd siger, at han vil leve, og ikke nok med det, så blander han mig ind i det. Hvad er det? Oh, okay. Ja, kan det er ja, jeg. Ja. Hva? Hvad sker der? Jamen, det er, bare, det er bare, hvem det er, der siger noget. Der. Jamen, det er, det er Valerie. N nej, det er den nemlig ikke. Jeg ved det ikke. fucking ånd siger, at han vil leve, og ikke nok med han... det. Så blander han mig ind i det. Hvad er det her for noget? Udbrydte jeg forfærdeligt. Mm. Jeg troede, det var Valerie. Helt ja, det er klart. Ja. Tårne begyndte at stikke i øjnene, og frygten spredte sig overalt i min krop. Jeg greb hårdt fat i brættet og rejste mig op. <laughs> <laughs> mm. <hæ>? For det her åndsvagt bræt væk fra mig nu. Jeg tvang brættet i arme på Valerie og vendte mig om for at tørre mine øjne. Mello, tag det nu roligt, hørte jeg Valerie sige bag mig. Få det væk, udbrød jeg samtidig med igen begyndte at blafre. Mello, viskede Valerie stille, men jeg vendte mig ikke om. Ilden i de små lys voksede i takt med de blafrede mere og voldsomt, og igen hørte jeg Valerie sige mit navn bag mig. Lyset gik, og Valerie skreg mit navn. Jeg vendte mig om et sæt, og så hende stå med brættet i hænderne. Planchetten bevægede sig vildt rundt på brættet, så vi slet ikke kunne nå at læse, hvad der blev skrevet. Han synger skatmanden.

De lige sterinlys, som var det eneste til at lyse værelset op, for en sidste gang, før de også gik ud. Jeg åndede tungt af frygt, og bevægede mig langsomt hen mod Valerie, men en pludselig smerte stoppede mig. Jeg kan godt forstå hende. Jeg ja. synes også, det må være fucking creepy, der. Ja. ja det, men nu gør det ondt på og ja. hende, også. Et skrig undslap min læber, i det jeg faldt på jorden med en hånd på midten af brystkassen, hvor smerten spredte sig. En følelse af tusind af knive, som boede sig dybt ind i mig, hvor den mindste underdrivelse, jeg kunne bruge mod smerten. Mello, Valerie skreg og kastede brættet fra sig. Hun knælede ned ved min side og tog fat om mit hoved. Hvad sker der? spurgte hun og kiggede mig dybt i øjnene. Jeg gispede efter vejret og prøvede at koncentrere mig om hendes ord og hendes beroligende blik. Lyset kom igen, og smerten fulgte langsomt min krop. Jeg satte mig om med et sæt og satte en hånd på panden. Mallow, hvad skete der? spurgte Valerie igen med bekymrede øjne. "Åh, oh, det gjorde så ondt, viskede jeg hest. Valerie rystede på hovedet. Hvad gjorde ondt? Smerten. Smerten, der var over alt i min krop. Min visken blev mere hæs, og jeg hostede. Ah! <laughs> smerten. smerten, smerten, der var overalt i min krop. Smerten, smerten, der var overalt i min krop. <laughs> det er smerten, det er smerten. Det gør det var forfærdeligt ondt. <laughs> ja. Skal jeg ringe efter en ambulance? spurgte Valerie og bankede mig på ryggen. Jeg rystede kort på hovedet. Det behøver sikkert. Jeg har det fint nu. <laughs> det er sygt det der med, at de så tydeligvis har været i kontakt med en spøgelse. Ja. Så har hun øh, fået sindssygt meget smerte i kroppen, så hun er faldet om ja. af smerte. Og så kommer hun hen, og så er hun sådan, øh, skal jeg ringe til en ambulance? Og så er hun bare med sammen sådan, niks. Det behøves ikke. Nej, nej. <laughs> nej, nej. Jeg, jeg nej, tak. Har det. Fint. Hvad siger du, er du, en voksen? Nej, tak. <laughs> nej. Jeg skal jeg ringe op til en ambulance? Hun er blevet besat af et spøgelse, tror Hvad skal hun have? To ja. Har jeg du lagt hende i en NATO-stilling? Jeg kender det godt. Så kan det være, at hun kaster spøgelset op af sig selv. Ja, ja, præcis. Det skal være sådan, så der er plads til, at der kommer spøgelse ud. Ja, hvis hun begynder at kaste op. Så er det bare vigtigt, at den ikke sætter fast i halsen, så hun bliver kvalt i spøgelsen. Nå, spøgelse. Nå, jeg troede, du sagde pølse. Nå. Nej, nej, der kan jeg altså ikke hjælpe. Er du sikker? Valerie gav mig et skeptisk blik og strøg en tommelfinger hen over huden under mit øje. Din kind. Ja, ja, huden. Ned under mit øje. Huden under mit øje. Ja. <laughs> du har næsten helt røde øjne, mumlede hun. Jeg fjernede hendes hånd og ryste på hovedet. Ja, det er fint. Virkelig, sagde jeg. Det er fedt, hun har fået en ny stemme, efter hun er blevet besat. Ja, ikke Det <laughs> synes jeg nemlig også. Røde øjne blev ved med at vise sig for mine øjne. Under røde øjne. Jeg var alene i den gamle kirke, som lå i udkanten af skoven. Det her det er skrevet med en anden fond, så jeg tror, det foregår i fortiden. Ja, eller også så foregår det inde i hendes hoved. Ja. Okay. Jamen, jeg læser det stadig med den. Ja, der. ja, ja, helt sikkert. Kirken havde tidligere været med i en borgerkrig flere hundrede år tilbage. Skudene og kanonslagene havde sat sine præg. Taget var på randen til at bryde sammen. Murerne smadrede og bænkene... Borgerkrig. Og bænket var for længst væk kun altså at stod tilbage i nogenlunde vedligeholdelse. Mm holdelse. -hmm. Alle havde... Det er det fucking grineren det er en, der ikke kan finde ud af at bruge et højt ligestal, men gør det alligevel. Ja, ja det er det. <laughs> smuldrede og bænkede. Ja, præcis. I nogenlunde lige De var tilbage i nogenlunde vedligeholdelse. vi ja. lige vedligeholdelse. <laughs> mm, synonym replace. Skuddene og kanonslagene. Med kanonslag i krig. Ja, ja, præcis. Alle havde forbud mod at være her, men her stod jeg uden at vide hvorfor og hvordan jeg var kommet ind. Jeg drejede om på hælene af et ordentligt bump. En gammel stenstatue af jomfru Maria var væltet. Statuen havde mistet hovedet, og den hvide maling var skaldet af. Jeg sank! Den er gået i stykker. Jeg sang den klump, jeg havde i halsen og tog et skridt bagud. En uhyggelig stemning bredte jeg i min krop. Jeg var redselslagen, dybt redselsslagen over et ukendte, det jeg ikke vidste, hvad var. En hæs ukendt latter fyldte min øregang, da de røde øjne kom nærmere. De var røde som blod, men ondskaben var ikke til at overse. De var redselsfulde. Jeg træk <laughs> vejret tungt. Du findes ikke, viskede jeg for mig selv. Tror du, at han er præst, og det er satan? Ja, måske ja. Jamen, det kan godt være, at han er en, en gammel præstemand. Ja, jeg tror, det er Satanus. Er, det er Satanus. Du findes ikke. Du findes ikke. Jeg tror kun på Gud. Men så bliver jeg også nødt til at tro på Satan. Ved, selvfølgelig. Og, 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 og. Det er jo derfor, jeg gør alting. Det ikke er ikke at få ved dig. Ja. Så du findes jo. Ja. Satan. Du findes. Satan. Ja. Ja. <laughs> Pludselig føltes det, som om usynlige arme tog fat i mig. Overvældet af frygt begyndte tårne at trille ukontrolleret ned af mine kinder. Nejle så skarpe som knive gled ned min ryg. Jeg kunne mærke, da blodet begyndte at rende, og lugten af det salte blod fyldte min næse. Personen var ikke til at se, men vedkommende var der. Selvom jeg ikke kendte til personen eller dets motiv, så vidste jeg, at det var mørket selv. Slip mig, hulkede jeg og prøvede at slå fra mig. Personen grinede igen, så gåsehuden spredte sig. Grinet var ikke et unikt eller smukt. Grinet var hæsligt og ondskabsfuldt. Et ansigt begyndte pludselig at tage form omkring de røde øjne. En høj pande med ar og markerede kind, ben, smurt ind i blod, markeret kind, ben smurt ind i blodet. <laughs> Dannede et ansigt. Jeg klemmede øjnene hårdt i og vendte ansigtet nedad. Jeg ønskede ikke at se personen. Okay. De skarpe negle forsvandt fra min ryg, og jeg blev ikke længere holdt fast. Men indersinde vidste jeg godt, at det langt fra var slut Endnu <laughs> <laughs> det var alt. Altså jeg må være ærlig sige Jeg synes det er fedt på en eller anden måde ja. Jeg synes der er noget Sådan lidt grineren over det Det er, det er helt, sådan meget Det er heldigt at de, er det historien Er langt fra slut endnu Ja ja præcis ja, det, det. Der er langt endnu <laughs> uh, Der er masser af historie tilbage Der er masser endnu <laughs> ja, men så, ja. Den er <laughs> langt fra slut endnu Men den er sådan lidt Dennis Jørgensen-agtig Ja det er den faktisk den, den har ja. sådan lidt det der Hvad fedt er det du har gang i Hvad laver du og Ja samtidig, hey, der sker der øh, Jeg har <laughs> ja. det fint Og så inde i hendes hoved Der render der bare sådan en præst rundt Og så hjælp mig Ja præcis Ja, okay. Kapitel 2. er, det ikke taler med, til at vælte en statue i jeg Maria, og så sådan, nej. præcis. Kapitel 2. Er det ikke taler Mello Storebror? Valeries POV. Så nu skifter vi lige hovedkarakter. Åh, oh, ja. ja. Nu er det hende der. Er, nu er det hende hende. Anden. Jeg tastede frustreret Mellos nummer ind igen og satte mobilen til øret. Jeg ventede og begyndte at tælle bibene. Det er Mello-telefon. Jeg er ikke til stede lige nu. Læg en besked efter bibet, så ringer jeg, sagde Mello's telefonsvarer. Jeg sukkede og lagde mobilen fremme. Det er Mello telefon. Det er Mello telefon. Det er Mello telefonen. Få fat i mobilen. Det er Mello ja, ja. Jeg sukkede og lagde mobilen fremme. Jeg havde ikke hørt noget fra Mello de sidste to dage. Faktisk siden den aften var hun ikke til at komme i kontakt med. Hun svarede hverken på mine opkald og sms'er eller åbnede døren, når jeg bankede på. Det er fedt, hun ikke har nogen forældre. <laughs> ja, ja, Men de kan jo godt være 18, kan det ikke det? De ja, jo, det kan det, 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 det kan det vel teorien. Det kan det vel teorien. Ja, lad os sige, at de bor ude. Morgen efter alt det, der var sket for aftenen, inden havde jeg været nødt til at tage afsted. <laughs> Morgen efter alt det, det, der det, der, var, sket, sket aftenen frinde. inden. Var jeg blevet nødt til at tage afsted, før Melo vågnede. Fordi jeg havde en aftale med min kæreste, Ryan. Uh. Hun havde været så bleg og kold, da jeg tilfældigt var kommet til at røre hendes kind, da jeg lagde en seddel på hendes hovedpude. Banke, banke på. Jeg kiggede hen mod døren og så en smilende ryge, han kom ind. Jeg satte mig op i sengen og tog hans hånd, da han kom nærmere. Hej smukke, sagde han, og kyssede min pande. Mwah. Han satte sig ved siden af mig på sengen og vendte hovedet på skrå, da han så mit bekymrede ansigt. Hvad er der galt? spurgte han, og nu sidder mine hænder. Jeg rystede på hovedet. Det er bare Mello. Hun har ikke svaret mig i to dage. Jeg er bekymret, svarede jeg. Han førte en tot i mit sorte hår om bag øret og lå. Hvad? Måske er hun syg, eller så er hun bare travlt. Lad være med at bekymre dig. Jeg elsker, at han er gronk. Ja, ja, ja. Og kan flip. Ja, ja, ja hmm. han. Jeg smilede lidt over den måde, han havde sagt mit kælenavn på. Måske har du ret, mumlede jeg. <laughs> Val. Måske er du syg. Ja, ja, ja. ja. <laughs> Val. Måske er hun syg. Og så har hun bare travlt. Lad være med at bekymre dig, beroligede han. Jeg smilede lidt over den måde, han havde sagt mit kælenavn på. Ja, hun elsker hun Ja, bare at blive kalval. Måske har du ret, mumlede jeg. Selvfølgelig har jeg dig ret, grinte han og kysser mig blidt. Men du husker vel, hvorfor jeg kom? Vores date, spurgte han. Jeg nikkede stille. Okay, hvor skal vi hen? Klokken er spisetid, så lad os finde et hyggeligt sted at spise, sagde han og rejste sig op. Okay, lad mig lige hente min jakke. Rygeren bevægede sig ud i gangen for at tage sko på, mens jeg forsigtigt tog min jakke på. Forsigtigt. Ganske forsigtigt. Ganske forsigtigt. Helt forsigtigt tog jeg min jakke på. Jeg kiggede på mobilen, og før jeg nåede at tænke mig om, tog jeg den og ringede Mello op igen. Hallo? <laughs> elsker, Jeg elsker sådan en, der besætter <laughs> en krop, og så sådan en, der er dårlig til at skjule, de at de har besat nogen. Hallo? <laughs> <laughs> den kolde. <gollum. laughs> Er det dig? spurgte en genkendelig stemme, som til min store ærgelse ikke var Mello, <laughs> men hendes bror. <laughs> han, han er sådan, han, Taylor. Han er sådan han lige gået i puberteten. Ja. <laughs> Hallo? <laughs> <laughs> <Hva>? <laughs> Taylor, kan jeg ikke lige tale med Mello? spurgte jeg. Jeg hørte ham sukke samtidig med en hestelig larm baggrunden. Hun har det ikke så godt. Hun sover lige nu, <laughs> mumlede han men larmen i baggrunden overbeviste mig om noget andet. Hvad der sket? Hvad fejler hun? spurgte jeg igen. Det er fedt, larmen i baggrunden, det er sådan noget, Jo, mother sucks cocks in hell! Det er sådan noget, står to præster og kaster vi i vand på hende. Hun ligger og sover. Ej, hun sover bare. Det er fordi, hun snorker ret. hun har det ikke så godt lige nu. Så. Uh, tss, tss tss, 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 tss! Jeg prøver lige på at... En... Jeg prøver lige at... Vil du gerne have, at hun kommer over, eller hvad? Ja, det er det, du gerne vil? Nej! Uh -huh. Hør, jeg ved det ikke. Hun er bare ikke... Hun er bare ikke sig selv, okay? Talers stemme gik fra at lyde træt til at lyde utrolig vred. Taler, hør lige... Det er nok bedst, so du... Nå, det er nok bedst, hvis du lader være med at ringe lige forløbigt. Mello har brug for at komme sig. Det er fedt, at han er begyndt at lyde ligesom, hvad hedder hun, Rebecca Bryl og Trus Trias. Ja. <laughs> ja, <laughs> det er nok jeg bedst, hvis for... du lader være med at ringe. Så sagde han som det sidste, før han lagde på. Jeg stønnede irriteret. Er du klar? spurgte ryeren ud fra gangen. Ja, jeg kommer nu, svarede jeg og lagde min mobil i lommen. Jeg gik rygende i møde med et påtvunget smil af bekymring og mumlede let tak, da han åbnede døren for mig. Øh, det er, så øh, når den skifter bare, ja. Ja. Nå, den, den er mega sådan, den er jynsten. Ja, det er den faktisk, ja. Så øh, jeg fortalte Stefan, at vi ville tage dig med til hans fest, og han sagde, at det var helt okay. Plapperede året mens han dyppede sine pomfritter i ketchup. <laughs> fedt. Jeg nikkede og prøvede at lyde interesseret. Jeg nikkede og, øh fedt. Ja, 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 fed historie. Fedt. Okay. jeg må godt komme med til din kammerats fest. Fuck, var nice. Øh, fedt. Jeg nikkede og prøvede at lyde interesseret, men alle mine tanker lå på Mellow. Hvad havde Taylor ment med, at hun ikke var sig selv? Og hvad fejlede hun? Jeg pillede en klump brød af burgerbollen. Jeg sad med og spiste tavst, imens jeg kiggede ud af vinduet. Det er jo et super godt, hvad hedder det, hvis du gerne vil tabe dig, træk. Vi har pillet det hvide brød ud af, hvad hedder det? Burgerbollen? Ja, for eksempel. Men det vil jeg ikke. Nej, det kan jeg godt forstå. Jeg kan hun godt gøre det modsatte. Jeg kan godt lige spise hun det. er faktisk det hun ikke må. Jeg spiser det med jeg bestiller. Hun spiser det mest usunde på bolden. Ja. Fuldstændig sådan. Ja. Men hun er også hun er også i chok. Ja, ja <laughs> det er Det der kører ind i hoved der er sådan. Hvad mente han? Ja, ja hvad var det han mente med? Hey. med det <laughs> Taylor, du sidder og spiser indmaden af bøgerbolden. Ryan havde åbenbart sagt noget i mellemtiden, da jeg opdagede, at han sad og kiggede på på mig. Undskyld, hvad sagde du? spurgte jeg. Jeg sagde bare, at festen er nu på fredag. Kan du der? Øh, det tror jeg da, mumlede jeg. Regnen begyndte at slå hårdt mod ruden ved siden af mig. Det var mørkt udenfor, og det eneste, man kunne se, var silhuetter af bilerne på parkeringspladsen. Og burgerrestaurantens store gule skilt. Hey, er du okay? spurgte han og lagde sin mad fra sig. Jeg vendte mig langsomt mod ham og nikkede. Han løftede et bryn. Jeg har det fint. Jeg er bare træt, svarede jeg. Okay, jeg løj. Men hvordan skulle jeg fortælle ham, jeg frygte, at jeg frygtede, der var noget alvorligt galt ved min veninde? Uden han ville synes, det var underligt. Han spiste langsomt videre, imens han kiggede rundt i bøkkerestauranten. Er det ikke taler Melo's Mellos storebror? spurgte han, da han kiggede mod indgangen. Jeg vendte mig hurtigt om, og rigtig nok stod taler der i sin sæd. Vanlige, store, badass-agtige læderjakke. Sådan der i sin sæd. <laughs> ja. Der var en god bindestreg. Ja. Jeg rejste mig hurtigt op. Lige et øjeblik mummede jeg og skyndte mig hen mod Taylor, som tog imod en pose med takeaway ved kassen. Jeg elsker det der med, at, de har, at hans søster er besat af motherfucking djævlen derhjemme. Ja, ja. Og så han bare sådan, kan I overskue det aftensmad? <laughs> <laughs> McDonald's! Yeah, yeah. McDonald's! Vi har ikke McDonald's her jo. McDonald's! Jeg går ud og kigger i køleskabet. Og så åbner han køleskabet, så jeg er der ikke nogen mere lov, der er kun sol. Oh. oh, oh, oh. <laughs> <laughs> oh luk, luk, luk. Oh. <laughs> <laughs> det griner det der. Åh, oh, <laughs> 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 oh, luk, luk, luk. luk, luk, <laughs> luk. Uh, oh. Oh, luk, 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 luk. Ah, hvem skal vi ringe til? Uh, <laughs> jeg vil gerne have takeaway. Okay, hvem skal vi ringe til? Uh, uh, jeg elsker Ghostbusters. Ja. Det er bare for hvis, hvis I skal se noget Halloween, så, jeg synes, så, jeg det er ja. jeg rejser mig hurtigt op. Lige et øjeblik, mumlede jeg og skræls, så løber han hen til kassen. Taylor udbrød jeg lagde en hånd på hans skulder. Han vendte sig om med lysende øjne. Nej, Det <laughs> er Nej, udbrød jeg lagde en hånd på hans skulder. Han vendte sig om imod mig med hårde øjne. Hvad vil du, hvad laver vi? spurgte han ejet. Hvad i foregår der? Min stemme var høj, så et ældre par ved det nærmeste bord vendte sig om imod os. Hvad fejler hun? Og hvorfor prøver du at holde mig væk fra hende? halvråbte jeg, hvilket kun tiltræk endnu mere opmærksomhed. Hey, hey, hvad sker der? Hey, hvad sker der her? Spurgte Ryan, som stillede sig ved min side og kiggede underligt fra mig til Taylor. Taylor kiggede på mig og rystede hovedet. Ikke noget. Jeg var alligevel ved at gå. <laughs> Ud i skoven. <laughs> Ej, undskyld. Jeg var alligevel ved at gå. Mumlede han hæst. Han trådte et skridt tilbage, hvilket fik mig til at rive fat i ærmet på hans jakke. Nej, du var ej. Svar mig nu. Taylor slog min hånd væk. Ikke hårdt, men tydeligt nok til, at Ryan trådte truende frem mod ham. Hvad fanden har du gang i? Udbrød Ryan. <laughs> slap lige af. Øh, slap lige af, Ryan. Du rører ikke min kæreste, væste rygeren. Jeg greb fat i hans hånd og rev ham tilbage ved siden af mig. Øh, I slapper begge to af nu. Taylor, please svimmer nu. svar mig nu på, hvad jeg spørger dig om, sagde jeg. Burde du næsten ikke vide det bedre end mig? Det er dig, der tvang Mello til at spille med det åndssvage bræt. Det har gjort hende fuldstændig skør, råbte han. Jeg mærkede, at mit hjerte begynder at slå hårdere. Hvad mener du med det? spurgte jeg. Jeg huskede hurtigt Mellos <laughs> skrig og hvide ansigt, da lyset slukkede der. Hvad mener du med det? Nå, Nå det er der, hvor hun ja. Præcis, der hvor hun sagde, at der var en ånd inde i hende. Ja, ja. Kan du huske det? Hvor hun efterfølgende sagde, at der slet ikke var noget. Ja, præcis. Og så det var faktisk den aften, hvor jeg ikke har set hende siden. Tænker på tidligere i dag. Men er hun okay? Eller? Hvad? Ja, ja, præcis. Nå, det er derfor. Hvad i alverden, skete der i mørket? Hvad var det for en smerte, hun havde snakket om? Øh... Jeg ved det ikke, men der er noget galt. Hun er ej og voldelig. Hendes hud er helt ødelagt, hvilket hendes stemme også er. <laughs> hun er ødelagt. Hendes øje hendes Mumlede han halvkvalt, imens nogle tårer gjorde så tydeligt i hans øjne. Det er derfor, vi alle blev en af dem skubbøkker i aften. <laughs> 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 vi har fortjent det. Yeah. <laughs> Han tørrede dem hurtigt væk i frygt for, at nogen ville se dem. Ja, det er hans største frygt. Ja. <laughs> hans søster ligger derhjemme fuldstændig smadret. Sådan ja. bare fuldstændig sådan sindssyg. Bare fuldstændig knipset over, fordi hun tydeligvis besat er noget. Og så var bare sådan, måske op det nogen, der opdager det. <laughs> der er ikke nogen, der skal se mig græde. Det er ikke min... Det er ikke min søster Mello, der kigger på mig gennem de øjne. Jeg, jeg ved virkelig ikke, hvad der er galt med hende. Stammede han. Jeg kiggede hurtigt på rygerne og så tilbage på Taylor. Siger du, at du tror, hun er besat? spurgte jeg toneløst. Det er dig, der er eksperten inden for alt det her, sagde han. Han havde jo egentlig ret. Min farmor havde lært mig det hele om den åndelige verden, da jeg var mindre. Hun har lært mig at håndtere det. Hmm. Okay. Okay, vent lige et øjeblik. Valerie, er det her overhovedet muligt? spurgte rygeren. Taylor kiggede afventende på mig, mens jeg mærkede, at kulden sprede sig i. Ja, det er jeg bange for, viskede jeg og mærkede tårerne stikke i mine øjne. Uh. Jeg synes, det er fedt. Ja, det er det også. Jeg, jeg kan synes, det er fucking fedt. Det er godt, jeg lide det. Jeg kan helt vildt det. Jeg kan jeg kan lide det. Jeg kan. Kapitel 4. Er du sikker på, at du har lyst til at se hende? Det er kapitel 3. Kapitel 3, undskyld. Er du sikker på, at du har lyst til at se hende? Det er også Valerie's point of view. <coughs> nu kan jeg vende ikke huske, hvordan den var. Og det der... Jamen, det er Valerie. Der er med maden. Hun er den sidste der på at se Mellow. Sagde Taylor. det er Taylor. Det er Ja, Nå, okay, det er ja sagde det det vi trådte ind i deres køkken, hvor Mellows forældre sad. De kiggede begge op på mig uden at sige noget. Taylor og Mellows mor havde rådspringet øjne, da hun kiggede op for sin bog. Hej, Valerie, mumlede hun og tørrede sin håndryg med hendes øjne. Nå, mod hendes øjne. <laughs> <laughs> tørrede sin håndryg mod hendes øjne. Ja, jeg jo, hvad? Helt våd hånd, og så op i øjnene med det. Ja, helt, helt tør øjne. Jeg følte mig utrolig uvelkommen, selvom jeg havde været her tusind gange før. Måske var det fordi, jeg havde tvunget taler til at tage mig med sig hjem. Hvordan har Mello det? Spurgte jeg. Hendes mor klappede bogen sammen, så jeg kunne læse bogens titel, der stod med gyldne bogstaver. Biblen! <laughs> der er et <en> spørgsmålstegn. <laughs> Bibelen spørgsmålstegn. at kunne fedt. Biblen. Biblen! <laughs> Det vil også lave på, der hedder. Ja. Bibelen. Biblen? <laughs> en griner. Bare lave sådan, det, man kan skrive på alle bøger. <laughs> Bibelen. <laughs> er det her Bibelen? Bibelen? Fuck for ja. griner. Ja. faren sukkede. det er også som om, at hun, at hun læser bogen. Altså den eneste måde, hvor jeg kan give, det giver mening, at hun læser en bog, hvor der er et Bibels spørgsmålstegn ja. bagefter, det er fordi, hun er i gang med at læse en bog om, hvorvidt hun skal læse Bibelen. Åh, oh, ja. Eller sådan, oh, det er, smart, ja. Bibelen? Bibelen? er det der, man skal? Er det det, du skal? Ja, præcis. Ja. Ja. <laughs> faren sukkede. Hun har det ærligt talt ikke særlig godt. Det er nok bedst, hvis du går, sagde han. Jeg kiggede på dem alle sammen, som så i ud. Jeg er nødt til at se hende, stammede jeg. Hendes forældre kiggede på hinanden. Er du sikker på, at du har lyst til at se hende? spurgte hendes far og gav mig et underligt blik, som jeg ikke kunne tyde. Jeg nikkede hurtigt. Ja, selvfølgelig. Hendes far rejste sig med et suk og lavede tegn til, at jeg skulle følge efter ham. Taylor og hans mor kiggede bekymret på mig, da jeg vendte mig om. Jeg gik videre med løftet bryn og så faren stoppe op foran døren til Mellows værelse. Taylor kom hen ved siden af mig og nikkede godkendende til hans far, da han lagde hånden på dørhåndtaget. Han åbnede døren til et koldt værelse, hvor kun en lille lampe ved vinduet var tændt. Jeg trådte forsigtigt ind og kiggede mod sengen, men den var tom. Hun sidder op under loftet. Jeg kiggede undrende tilbage mod Taylor, som stadig stod i døråbningen. Han blev fokuseret. Hans blik fokuseret på noget bag mig, hvilket fik mig til at vende mig om. Åh, oh, fuck. Du har Et, uv ja. Et uventet <laughs> syn gik mig i møde, da jeg fik øje på Mellow sidde i sin natkjole oven på hendes tøjskab. Hun sad med ryggen til, så jeg ikke kunne se hendes ansigt. Hendes mørke hår hang dig ned af hendes ryg. Mellow? spurgte jeg lavt. Hun reagerede tydeligt på min stemme, for jeg kunne se hende bevæge sig. Jeg, jeg hedder ikke Mellow, knurrede en hæs ukendt stemme. Jeg gispede overrasket og kiggede tilbage på Taylor og hans far. Jo, jo, du gør. Stammede jeg bestemt. <laughs> en fed diskussion. Jo. <laughs> jo, du gør. gør Jo, du gør. Nej, jeg gør Jo, du gør. Jo, du gør. jo, du gør. jo jeg gør. Nej, Nej du gør ikke. <laughs> ha! <laughs> <laughs> er sådan suget op i loftet. <laughs> <laughs> Mellows ben svingede ud af kanten på skabet, så hun sad med siden til. Hun satte sine hænder på kanten og kastede sig ned på gulvet, hvor hun landede yndevuldt. Jeg hedder ikke Mello. Gentog stemmen vredt, i det hun vendte sig mod mig. Et skrig helt ned fra maven, undslap min mund. Da de røde øjne mødte mine. Pludselig huskede jeg dem fra aftenen. Vi spillede med ånden. <går> Vi spillede med. Spiller med ånden. <går> spiller med ånden, du ved. Jeg spiller altid med ånden. <går> ja. Hvordan er du øh, som dygtig gitarrist? Ja. Jeg spiller med ånden. <går> jeg spiller sgu med, ånden med Jeg faldt ind i væggen bag mig, da jeg skyndte mig bagud. Taylor greb fat i min arm og hæv mig op, uden at tage blikket fra de røde øjne, der havde overtaget min venindes ansigt. Pigen foran mig var bestemt ikke mellow. Det var en dæmon. Dæmones! Hvad er du for en? viskede jeg halvkvalt. Den svarede ikke. Den blev bare stående og stirrede på os alle tre. Svar mig! råbte jeg, så Taylor bad mig slappe af. Hey, øh, yeah, yeah. <palate> Den væsede af, og hvilket skræmte mig for videre sands. Jeg hedder James. Veste den. Skrid ud af min venindes krop, de fucking uhører! Ud. Udbrød jeg. Den svarede ikke, men udstødte bare et lille hest. Hey, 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 hey. Jeg har lært alt om åndernes verden af min farmor. Ja. Jeg skal nok gå derind over det. Jeg ved, hvordan man håndterer det. det. Skal, ja, præcis. Jeg skal nok få styr på det her. Skrid <laughs> ud af min venindes krop! Slippe Hey, kom nu. Nej, jeg vil ikke. Jo, det skal du. Kom nu. Jeg har lært alt om åndernes verden af min far, mor. <laughs> Slip. Den svarede ikke, men udstillede bare en lille hest grin, hvilket gjorde mig endnu mere bred. Hvad er det, du vil? Hvad er det, du har tænkt dig at gøre? Jeg er din far, mor. De røde øjne borede sig dybt ind i mine, da den trådte frem et skridt mod mig. Det var som om alle følelser, der nogensinde havde været i min krop, sprang i luften. Alt ind i mig tændte fuldstændig af. Hvad med Malo? Vil du ikke nok slippe hende fri? Bad jeg samtidig med en tårerklæde ned af min kind. Den trådte et skridt tilbage og gjorde antræk til at kravle op på skabet igen. <laughs> jeg bedt, den er sådan. Jeg kravler tilbage. på skabet. Det her, jeg i det ikke. det her det er ikke min tid værd. Jeg skal op på skabet og sidde. Hendes sjæl er fri, når hendes krop ligger død og ødelagt på jorden. Svarede den og kravlede op på skabet. Slap af, Valerie. Det er en ny scene. Ja, ny scene. Ja. Uh, slap af, Valerie. <laughs> mumlede Taylor, da han lukkede... <laughs> <laughs> oh, han lukkede døren ind til Mellows værelse, så jeg ikke længere kunne få øje på skabningen ovenpå skabet. Skabningen? <laughs> jeg satte mig med ansigt i det Get, her. It? <laughs> Get, it? Get it. Det er en skabning. rigtig skabning. Slap hmm. Slå et -bogen under skabningen. Yeah. <laughs> Det er der godt kan lide skabe. <laughs> jeg satte mig ned med ansigt i de hænderne på familiens sofa. Så du tror, hun er besat? Nej, det er... Okay, det må være Taylor, eller hvad? Uh, ja, ja. ja, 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 Så du tror, hun er besat? Taylor lavede en grimasse til det sidste ord. Jeg tror ikke. Jeg ved det. Det kunne du da også selv høre, vridsede jeg. Hvilket jeg hurtigt indså var en fejl, da Taylor fornærmet skød et brugen i vejret. Han havde at blive nedgjort. Det havde jeg lært for mange år siden. Lige fra da vi var små, og jeg kritiserede hans supermans jul, når Mello og jeg legede i haven. Ja. ja. Karakter. Vi får lidt Dybde. karakter. Ja, ja, ja. Ja. Hvem er de her mennesker egentlig? Undskyld, sagde jeg uden rigtig at mene det, men jeg vidste, at jeg ikke ville komme langt med skeneri, Eller vi ikke ville komme langt med skænderier. Ja. Vi måtte finde en måde at samarbejde på, så vi kunne få den gamle Mello tilbage. Det er nemlig det bedste, ja, man det kan det. gøre, når man står over for en dæmon. Det er ikke en misfatning. Ja, det er det. Altid lige sørge for samarbejde. Altid samarbejde. Ja. Selvom det lød umuligt. Nej, jeg kan stoppe arbejdet. I har lært der noget af den her oplevelse. Ja. I vokset med opgaver. Selvom det lød umuligt, så burde der være en løsning. Hvad skal vi gøre? spurgte han lidt efter med hænderne på hofterne. Jeg masserede let mine tænder og trak på skuldrene. Min farmor havde ikke specifikt lært mig at kontrollere besættelse, så jeg var ude, hvor... <løbrede> altså, hvis du står for en dag, så skal du bare... Skal du bare bede om at hente nogle smøger til farmor? <løbrede> skal du bare sige, at den skal skubbe ud af din veninde? <løbrede> bare, bare, sig til ham, at han skal skrive af helvede til mig. Du har ikke brug for nogen fyr. <løbrede> De ja, De bare. Hvad er det, det skal få af? Din farfar var en kæmpe lort. <laughs> <laughs> så boy, jeg, hvis far ikke har brug for nogen fyr, så har lille Valerie heller ikke. Så hvis du møder en anden, så sig til at man skal pisse af helvede sted. <laughs> <Ja. laughs> <Ja. laughs> sig til, at man skal pisse af helvede Åh <laughs> Ja, ja. Jeg. jeg var ude, hvor jeg ikke kunne bunde. Jeg vidste rent faktisk ingenting om det, og det frustrerede mig. Så jeg kunne mærke, at det stikker helt ud af fingrene. Det er fedt. Hun jeg vidste hun faktisk ingenting. Fucking... Hun har ikke lært mig det. Jeg var ude, hvor jeg ikke kunne bunde. Jeg vidste faktisk ingenting. Jeg elsker det der med, at hun har været sådan, jeg har lært alt om den åndelige verden af min farmor. Lad mig se hende. Kommer ind på værelset sådan, okay, jeg ved ikke, fuck, der sker jeg jeg troede, jeg troede, slet ikke på jer. Nej. Men det kan jeg godt okay, jeg ved åbenbart ikke en skid om det. For helvede fra mig, hvorfor du sagt, at jeg ved det hele nu? Jeg ved det ikke. Jeg må lige tænke over det. Tænke over det, spurgte taler for der og sendte mig store øjne. Det har vi ikke tid til. Du hørte selv, hvad det bag sagde. Han vil slå Mello ihjel, bræssede han. Forældrene kom ind i stuen til os og kiggede fra taler til mig. Dem jeg lidt, sagde Mellos far og satte sig i sin lænestol. <laughs> Morgen satte sig. <laughs> jeg prøver siden. lige at læse avisen. <laughs> ja. jeg sidder her og prøver på at læse Bibelen. <laughs> <laughs> Bibelen? Bibelen? Moren satte sig ved siden af mig og hævde Bibelen frem på hendes skød. Jeg tror, det bedste ville være, hvis vi fik fat på en præst, sagde hun lavt. Alle kiggede på det hende og gjorde, og, gjorde så <laughs> hurtigt enige. Ja, det, er det Hvis vi fik fat på en præst, Frank. Ja, ja, Jeg har bare tænkt på, at måske at vi kunne få en præst. Alle kiggede på hende og gjorde sig hurtigt enige. Jeg kender en gammel præst, der før har haft med eksorcisme at gøre, og han ville sikkert gerne hjælpe. til for hun havde åbnet bogen, hvor der stod på den første side var skrevet en lille autograf af en præst. <laughs> uh. Jeg tror at øh, at faren han skal til at være ret bange for at morgen hun er på vej med noget et rigtig gris. Ja, ja, ja. Skriv en lille skal autograf øh, af en præst. signere den. Ja. Skal jeg lige, øh, skrive din bibel? Eller, eller? Det er fedt i hele den situation, der er hun sådan den mest cool. Ja. Det er, hun er bare sådan, men jeg kender faktisk en, der har prøvet det før. Ja, eller sådan, jeg man kender det? en præst, og <laughs> faren her står, det er crafted med løgn. Ja. Er det Lars, du mener? <laughs> er det, er det Lars? Har vi ikke så aftalt, at du ikke skal se ham mere? <laughs> jeg ved godt, at måske Lars han kan hjælpe os, men uh, jeg synes, det er en rigtig dårlig idé. Ja. <laughs> vi har ikke brug for en præst. <laughs> vi har slet ikke brug for Lars herinde. Det har vi aftalt, at du ikke skulle se ham længere efter dengang. <tryk> ja, ja. Tror du, at han kan fjerne din? Spurgte Taylor skeptisk. Moren på skulderen og svarede. Jeg ved det ikke, Taylor, men vi må håbe for det bedste. Men han er stærk. Måske alt for stærk. Det lykkedes ham at besætte hende på to dage. <tryk> Indskød jeg. Indskød jeg. Ja. To jeg dage. Skal, undskyld, jeg skal lige blande mig den her samtale. Mm, det var to fordi, dage er det ret hurtigt. Han er stærk. Fordi ja. at to dage, det er rimelig hurtigt. Tror jeg. <laughs> Måske, ja. Skal siges, alt hvad jeg ved om det her, har jeg lært af min farmor. <laughs> ja. Han har ikke sagt noget om smøger. Har Nej. Han har, han, nævnt, øh... <laughs> han har nævnt smøger. Har han nævnt med to smøger. <laughs> Faren lagde ansigtet fortvivlet i hænderne. Øh, og sank tilbage i sofaen. Jeg ved det. Men den må også kunne komme ud, når den kan komme ind. Svarede hun. Vi må <laughs> håbe... Vi må håbe, du har ret, sukkede <laughs> jeg. Ja. Det, mor, det eneste mor, hun har lært af præsten, det er, at hvis den kan komme ind, så kan den også så den også komme, kan det. Også komme <laughs> Ja. Det er sådan, at oh, Mor, du skal stoppe med det der. Kapitel 4. I kan alle brænde op i helvede. Det var allerede en uge siden, jeg havde været hjemme hos Mello, og synet af bæstets røde øjne sad stadig i mit hoved og generede mig. Der var mange, der havde spurgt efter Mello i skolen, så Taylor og mig havde begge fortalt dem, at hun led af influenza. Jeg havde en dårlig mavefornemmelse over at gå og lyve, men vi kunne ikke risikere, at folk fik noget at vide. Jeg ville ønske, at jeg kunne fortælle alle, at hun var besat. Ja, men det kan ja, vi jo ikke. Det kan vi jo ikke. Det lyder jo sindssygt. <laughs> De ville tro, at vi var sindssyge. <laughs> Klokken ringede, og jeg pakkede hurtigt mine ting sammen og kastede tasken over skuldrene. Et par af mine klassekammerater kiggede med både åben mund og udspillede øjne, da Taylor stod i døråbningen og ventede på mig. Han gik en klasse over og så var absolut en af de mest populære eftertragt på hele skolen. Han hilste lavt, da jeg gik forbi ham og fulgte med mig ud på parkeringspladsen. Jeg kan ud... Ja, øh... er det en ny karakter? Det er Taylor? Nå, okay, det er, det er Taylor. Taylor. Undskyld. Jeg kan ud fra, at du godt kunne bruge et lift, når du alligevel skal besøge Mello, spurgte han og skævede til hans store sorte motorcykel. Jeg kan godt lide det her element, fordi vi har fået etableret, at øh, hvad hedder hun? Valois kæreste er lort, og han er og Taylor, ikke nødvendigvis lort, han er, han nej, er bare ja. sådan lidt pomfrittet. Ja, ja, han er pomfrit, han er nederen. Ja. Han er, han, altså sådan, uh, hun squeaky, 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 squeaky. Hun fortæller ikke, Hun ikke, ja, præcis. Hun ikke, hvordan hun har det, og så fatter han ikke, hvordan hun har det. Ja, ja. Det er sgu da super nederen. Ja, ja. Øh, og så derfor så, så, det er det fedt nu, at der går sådan lidt Stranger Things nu i den. Ja, det gør med, det faktisk han sådan rigtig bliver, meget. Kære, Hun bliver lidt kærester med sådan, han har en fed motorcykel og sådan noget. Lige, det er der faktisk rigtig meget Stranger Things. Ja, det er faktisk. Egentlig. Det hele er Stranger Things. Dun, Igen, en Halloween-anbefaling. Uh, Stranger Things, hvis ja. I ikke har ja. set det. Oh, det, er godt, det, er fedt ja. at sidde og se ja. halloween aften tror ja. Ja, sæson 2, not so much. Men sæson 1. Ja, ja, sæson 1. Okay. Ja, det er sygt. Ja. Øh, han tændte for en cigaret og tog et sug, samtidig med, at han rakte mig en hjelm. Han er også en bad boy. Det er nice. Bad boy med en hjelm. Ja, ja. Men han det er fedt. ryger. Men han ryger. Han vil gerne dø langsomt. du, der fedt? ja det han gør, det er, at han tænder en smøj ja. og så giver han sin egen hjelm. Ja. Det er ret gentleman. Ja, det er ret, ja. Det er, det er motorcykeludgaven af har gentleman. Ja, fordi, har du nogen som prøvet at ryge en smøg ind i motorcykelhjelm? Ja. Ja, ret bøvligt. Ja. <laughs> det har jeg faktisk engang gjort. <laughs> Men det var til noget. Altså, det var ikke fordi, at jeg kørt på noget, imens jeg havde en motorcykel. Nej, okay. Jeg havde nej. en knald på. Og som du jeg så... prøvede bare på at hotbox dig selv? Nej, det, var som, det, var, det, var, det, var, det, var som en joke. Det ja, okay. er filmet noget sammen med nogle nej, okay. Som en joke, så kom jeg ind, og så havde motorcykelhjelm på, og så satte jeg med sofaen, og så, så åbnede jeg visiret, og så ja. der havde jeg en smøg i munden. <laughs> jo tak, svarede jeg lidt efter og tog hjelmen på, som føltes som en stor klods på mit hoved. Taylor griner med forsøg på at spænde den, hvilket bare fik ja, det mig til at kigge i tid på. Hvad er det for noget, altså en beskrivelse af en hjelm? Ja, præcis. Det føltes som en stor klods på mit hoved. Ja, jeg tog hjelmen på, og det ja. føltes bare som sådan en stor ting om på mit hoved. Ja, ja. <laughs> Hun hader sikkerhed. Ja, ja. Her. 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 Lad mig vise for dig, hvordan man gør grinte han og spændte hjelmen sammen under min hage. Han fiskede et par sorte ray ban solbriller frem og satte sig op på motorcyklen. Han kunne nu blive mere badass -agtig. Det er jo lidt den sætning, er der. Ja. Fordi det behøver man ikke at sige, no, det, det er vi med ikke på. Sige. Det, det er sådan en russers udgave af, hvad der er badass. Det er sådan, ja, ja. You have the leather jacket. Uh, <laughs> yeah, you have, you have motorcycle. the motorcycle helmet. Have the you have glasses. the grey band. and you have the grey band, and you have the Yes. <laughs> and then you get all the pussy. Jeg satte mig forsigtigt bag ved ham, og lod mine arme hænge om hans liv. Du må holde og holde bedre fast, hvis du ikke vil falde af, hørte jeg ham sige, da han gassede op. Jeg strammede mit grab om ham og sænkede hovedet det ville ikke være særlig smart, hvis rygeren så mig sådan her med armene Og en anden. Han drønede hurtigere af stedet mod skolen og stoppede først, da vi holdte foran det velkendte hus. Vi steg i næsten samtidig, og med en klods bevægelse rakte jeg ham hjelmen tilbage. Taylor trak motorcyklen ind i garagen og lagde nøglen til i hans jakkelomme. Er det et setup, eller hvorfor fanden skal vi vide, hvorfor den er han. Lad os gå ind. Lad os gå ind, sagde han, da han passerede mig uden øjenkontakt. Vi gik ind, og det første, vi fik øje på, var hans mor, som sad i sofaen og snakkede med en ældre herre. De kiggede begge op på os og hilste lavmældt. Hallo, vi. Og Taylor, det er her Mr. McJourney. <laughs> <laughs> Mr. McJourney. Mr. McJourney. Deroppe står han en... der og skriver autografer. Ja, ja, præcis. Ja, det, det. det lyder som en mega slap burger. Ja. Skal vi have en Mr. McJourney? Bare en stor Mr. McJourney-menu. Ja, det er sådan en, som man måske får dårlig mave af. Ja, ja, præcis. What a journey præsten, jeg fortalte dig om, det er, sådan, det er en burger, hvor der er alt muligt fra hele verden. det er ligesom ah. at rejse jorden rundt. præsten, jeg fortalte dig om, sagde moren og skædede til præsten. det er ham, ja. Det er ham, ja. Det, her er Mr. McJourney. det er også, hvad hun dækker over det, ikke? Det, det her, det er Mr. McJourney. Det er. det her, det er, er McJourney. Jack Journey. Ja. Det her, det er, uh, det er, Journey. kigger sådan over på et pladekopper. Jack McJourney jeg fortalte fortalt jer om, sagde moren og skede til præsten. Hej. Øh, hej, jeg er Taylor. Tak fordi du gider at hjælpe min søster. Hilste Taylor, da han rækte hånden frem. Præsten nikkede langsomt og godkendende. Ja, ja. Mm -hmm. Mm -hmm. Og det er ham her, der er besat. <laughs> Hvad? snakker du om? Jeg rakte ham hånden efter Taylor, og jeg rakte ham hånden efter Taylor og mumlede langsomt mit navn. Må jeg have lov til at se hende? spurgte præsten. Moren nikkede og pegede mod døren til Mellows værelse. Denne vej, svarede hun og åbnede døren for ham. Jeg fulgte langsomt efter de andre ind i rummet, hvor bæstet igen sad op på skabet med ryggen til. Mellow, jeg er Mr. McJourney. Jeg er præst, og jeg er her for at hjælpe der. Den, øh, den hedder, den hedder James. Nå, den hedder James, afbrød Taylor og vredsede, da navnet forlod hans mund. Øh, ja, så kan jeg få lov til at tale med dig, James? spurgte præsten, uden at få mere svar end et væs. Jeg mærkede hurtigt at kulden sprede sig i min krop, da væset satte minder i gang fra sidste gang, jeg havde været her. Det gav en knasende og ubehagelig lyd, da væset drejede nakken for at se på os. Okay, så nu er det bare sådan en til en. Ja, ja, ja nu er det bare <laughs> eksatismen. Eksatismen. De røde også en god anbefaling. Det kan man også se som en god Halloween-aften. Ja. Den er også god. De røde øjne så udmattet ud, og alt huden var blevet kridvid. Selvom at de røde øjne havde placeret sig på præsten, havde jeg stadig en følelse af at blive stiget på. Hårene på mine arme og nakke rejste sig, og gåsehuden blev tydelig alt på min krop. Jeg kan forstå på det hele, at du mødte Mello igennem et ouija -bræt. Du har mødt hende på Facebook. <laughs> du har mødt hende på Facebook? Sagde præsten lavmeldt og tydeligt. Den, den grinte kort. Ja, hun kunne ikke have gjort det lettere for mig sagde den hest. Jeg sang en klump og så på Mellows mor, der var begyndt at fælde tårer. Jeg kan huske, hvad for en du lavede. den kom bag på mig selv. jeg lavede selv. bare sådan en... jeg lavede sådan... <laughs> ja. ja, hun kunne ikke have gjort det lettere for mig, <laughs> sagde den hæst. Jeg sang en klump og så på Mellows mor, der var begyndt at fælde tårer. Fælde tårer, står der så. F-E-L-L-E. Fælde. Øh, ja. Jeg ville trøste hende, men før jeg nåede at sige noget, kom bestedet mig overraskende nok i forkøbet. En ung pige, lige så dum og følsom som din mor, han slog igen op i et lille grin. <laughs> Hvilket fik Taylor til at reagere med en ordentlig brøl. Hold din fucking kæft! Brølede han, og gik truende frem mod skabet. Præsten lagde en hånd på hans skulder og bad ham roligt om at slappe af. Moren begyndte at hulke, så jeg lagde trøstende armene omkring hende. Hun sank sammen i armene på mig, mens hulkene blev mere halvkvælte. Øh... Det Nå du. ja, jeg glemte helt at nævne hendes bror. Følelser med, han ikke er til gengæld er dobbelt så dum, væsede den med et ulækkert smil. Den smukke Mello, som før havde ejet... <laughs> Jeg elsker dæmonen bare sådan. Bare sviner. <laughs> ja, ja, præcis. Så er bare det er sviner. jo sådan, altså jeg kan godt forstå, fordi den kører sådan noget, jeg kan godt forstå, den kører sådan noget psykisk terror ja. på dem, ligesom at uh, your mother sucks crocs and hell fra, ja. fra The Exorcist, til det er sådan det værste, en præst kan få at vide, på en eller anden måde, ikke? Ja. Uh, så det kan jeg godt forstå, men det her det er sådan noget, ved jo, det. Du, du er dobbelt så dum, <laughs> sådan. Du er ikke ligesom som en dobbelt så dum. <laughs> der er ikke det? Ah! <laughs> uh, han rammer der, hvor det gør ondt. Den smukke Mello, som før havde ejet kroppen, havde mistet den til et bæs, som havde forvandlet hvert et punkt til noget hæsligt. Taylor kogede over for alvor over, og før nogen af os kunne reagere, havde han sprunget frem mod skabet og grebet fat i bestes fødder, for at derefter knaller Mellos krop hårdt ned på jorden. Taylor, råbte jeg uden han reagerede. Bestet skreg og begyndte at slå Taylor. Den slog ham, over, slog ham over ansigtet og i maven, så han faldt sammen på gulvet. Den kom på benene, men før den nåede at kaste over ham, kastede præsten heldigt vand på den. Ha! <laughs> Det begyndte hurtigt at ryge fra Melos krop, så det lignede, hun stod i brand. Dens hæse og mandlige skrig trængte igennem mine ører. Den faldt bagud og landede hårdt på gulvet igen. Tag fat i hende, råbte præsten, men ingen af os reagerede. Tag fat i hende og løft hende op i sengen, fortsatte han. Tæle reagerede og rejste op. Han tog fat i armene på hende, og jeg greb fat i benene, så vi fik hende lagt i sengen. Skynd dig! dyn på hende, og så skrider vi! Hurtigt! <laughs> Den klagede og skreg stadig indtil det hellige vand var tørret. Og hold så godt fast, sagde han. Han fandt sin bibel frem og begyndte at sige en masse ord på latinsk, jeg ikke forstod. Bæstet vred sine arme og ben, så det blev svært at holde fat. Slip mig i helvedes mennesker, slip mig, råbte den og prøvede forgæves at rive sine arme og ben til sig. Lad Gud redde din sjæl og rense din krop. Lad den blive fri og spær ånden inde, læste præsten op. Det rimede. Er mm. du mærke til det? Mm. Hallo. Ikke alle brænder op i helvede, skreg den og spyttede efter præsten. Han gentog teksten fra før, hvilket gjorde bæstet mere aggressivt. Forsvind ud af den uskyldige piges krop og kom aldrig igen, sagde præsten og lagde en hånd på dens pande. Befri hende! Denne krop er min. Den tilhører mig nu. Der er intet, I kan gøre. Slip hende fri, præsten hævede stemmen og fjernede sin hånd. Aldrig, væste den. Præsten sank tilbage og trak vejret dybt. Jeg kan ikke gøre det her alene, sagde han. <gødslår> <fart> øh, hva, hva... Fuck this. Ja, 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 præcis. Hvad mener du? spurgte moren for tvivlet. Altså, jeg må have hjælp. Ånden er for stærk. Jeg kan ikke gøre det alene, svarede han. Så du kan ikke hjælpe min datter? Jeg har en ven fra Italien, som måske kan hjælpe. Han ved meget mere om det her, end jeg gør, bekræftede han. Vi må sætte stærkere metoder i brug. Okay. Ja, ja. Det er med, fandme... wow. Ja, præcis. <tryk> Kapitel 5. Hans krop kunne vel ikke holde til den tontur, ånden udsatte ham for. Wow, du ligner en, der er trådt ind i en helt anden verden, grinede jeg, da Taylor kiggede sig for omkring på det store bibliotek, jeg havde slæbt ham med på for at lave lidt research. Måske var det noget om eksorcisme og underånder i de gamle folkesavn. s <tryk> Jeg savner de gamle folk. Ja. Jeg savner dem. Jamen, savner folk. Mumlede han og lagde hænderne i lommen. Du har aldrig været her før, har du? Okay. Du har aldrig været her før, har du? Spurgte jeg. Mm. Sorry. Det er fordi, der stod ikke, der var du i Nej, nej, præcis. <laughs> jeg havde aldrig set ham med en bog. Jeg var faktisk lidt i tvivl om, han nogensinde overhovedet havde rørt en. Og dæmonen sagde jo også, at han var dum som en dør. Han <laughs> <laughs> står sådan med en bog og kigger og taler. tæller. Mm. Ved du overhovedet, hvad en bog er? Kan jeg vide, om dæmonen har ret? Ja, yeah, yeah, yeah. <laughs> Skulle jeg... Jeg, jeg tror, jeg tilslutter mig af dæmonen. Ja, yeah, yeah. <laughs> Uh, udover at han sikkert ikke kunne tage sig sammen, så ville det heller ikke være særlig godt for hans popularitet at blive set med en bog. Du ved, det kender du godt. Ja, ja Ikke? Ja. folk, de læser ikke. Det er ikke op for det. De er smukke. De skal ikke bruge andet end deres kroppe og ansigt. Ja. Uh, nej, svarede han og kiggede skeptisk rundt. Her stod byens bad boy, omgivet af bøger på det lokale bibliotek. En gang skal hun være den første, sagde jeg med et smil. Lad os nu bare få det overstået, sukkede han. Jeg nikkede og startede med at lede efter noget i afdelingen for folkesavn. Taylor kiggede omkring de gamle bibler og smed den ene bog på, på gulvet efter den anden. Ja, yeah. helt, yeah. helt yeah. dårligt yeah. til at være på biblioteket. Yeah. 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 Ikke den her. Ikke, ja. den her, ikke den her, ikke <laughs> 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 den her. Så er vi idiotisk. Taylor, pas nu lidt på, advarede jeg skævet mod den gamle bibliotekar, som allerede var i gang med at skille et par studerende. <laughs> skille, skulle der nok have stået. Skille yeah. et par studerende ud, fordi de larmede. Taylor kunne sikkert hurtigt blive i årsagen til, at vi blev smidt ud. Jeg kan godt forstå, at hun er sådan lidt. Det er, der, er lidt... Her, der sidder og stempler. Ja, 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 ja. Nej, det er Indiana Jones. Der sidder... Ja, det er Indiana Jones. Han, sidder han sidder ja, en, der sidder og stempler helt højt. Ja. Uh -huh. <laughs> han, han trak en bog ud og viste dem overskriften. Bøgernes herre, den kan man også se. Ja, den kan man den også, se. Også den er faktisk også ret god. god. God Mørkets kræfter. Mørkets kræfter, læste jeg op og nikkede gudkendende til, at vi godt kunne bruge den. <laughs> ja. Mørkets kræfter. Mørkets kræfter, det lyder som noget for os. Mm. Jeg fucking elsker det der med, at han bare river bøgerne ned fra hylderne. Han er ja, bare sådan, nej, nej, vi skal skynde os. Og ja, ja. så er hun sådan, nej, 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 nej. nej. Øhm, på biblioteket, der gør man ikke det der. Så bliver man fucking smidt ud. Ja. Og så kigger hun over, og så står der en bibliotekskast. Ja, der kan skal man nogle andre ud. Ja, er, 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 Jeg ledte videre og fandt et par bøger. I alt havde vi fire bøger, vi kunne bruge. Resten af den halve time, vi brugte på at lede videre, var bare spild af film. Spild af tid. For der var ikke flere. Der var ikke flere bøger. Se en historie. Ja. Det var bare spillet tid, fordi der var ikke flere. Der var ikke flere bøger. Eller der lå på jorden. Ja. Vi satte os ved et bord eller bærs ved biblioteket, fordi Taler mente, at vi ikke kunne risikere, at nogen så os. Og der slet ikke nogen af dem fra vores skole. Taler åbnede bogen med et sukkergas til at læse. Jeg smilede lidt over at se ham sådan. Det var sjovt at se ham tvunget til at læse. Faktisk klædte det ham at se koncentreret ud, når han læste. Okay. Mange, stop med at holde op med at sige læs. Min mobil... Det klædte ham faktisk at se ham tvunget til at blive læst. Ja. Han gavs til at læse. Åh, han blev tvunget til at læse. Det klædte ham lidt, og så i det er fedt, at han bliver tvunget til noget. Min mobil vibrerede fra min lomme, og med det samme vidste jeg, at det var Ryan. Eller Ryan. Han havde sms'et og ringet til mig tusind gange. Jeg forstod, at han var nervøs på min vegne over alt det her, men jeg følte mig en smule stresset med at have ham omkring mig hele tiden. Ja. Jeg følte den dårlige samvittighed fylde hele... Tror du, hele... hun har sagt det til ham, hvad der sker? Nej, det tror jeg ikke. Nej, vel? Nej. Jeg følte den det. dårlige samvittighed fylde hele min krop. Jeg havde det at ignorere ham på den måde, men jeg ville have ham endnu mere, hvis jeg ikke fik reddet min veninde. Skal du ikke tage den? spurgte taler, da han mærkede til mobilens summen. <laughs> da han lå mærket til mobilens summen. <laughs> ja. Efter at ringede for anden gang, jeg rystede på hovedet. Ikke lige nu, vi læser, svarede jeg. Taylor smilede mystisk. Jeg tror gerne, din kæreste vil i kontakt med dig. Jeg sukkede. Han må altså lige vente, sagde jeg, hvilket fik ham til at smile bredere. Han kiggede ned i bogen igen. <laughs> Hvad står der? <laughs> Men rettede straks, straks fokus mod mig. bogen med en Nå! Hør, der står her, at den pige, som hun blev sat i 1887, slap fri, fordi en anden lod ånden overtage sin krop, mumlede Taylor og kiggede op på mig med store øjne. Fuck et setup. Hvor skal vi dog finde en til at gøre det frivilligt, spurgte jeg skeptisk og skød bryn i vejret. Taylor sang tilbage i stolen og fik et helt andet udtryk i øjnene. Glem det, Taylor. Det gør du ikke. Vi finder en anden løsning, udbrød jeg, da det gjorde op for mig, at han tænkte på sig selv. Ja, ellers også tænkte han bare på hende. Ja, ja, ja. ja. Glem det, Taylor. Det gør du ikke. Nå, nej, nej, nej. Nå, nej. Ja, ja, ja. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. nej, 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 nej. nej det kunne jeg ikke finde ud Mig? Nej nej. Nej nej. Nej, nej. nej, nej, nej. nej. det lover, Måske en anden. Jeg Måske lover en anden lidt veninde, eller, noget, eller noget. at jeg gør det ikke. Ja, det, ja. Skal, det er det, det der <laughs> lover, der, jeg lover at jeg gør. Havde Mello sådan en rigtig god veninde? <laughs> Næ, det var måske altså, bare gøre. havde det. Ja, ja, præcis. Der for eksempel havde en irriterende kæreste, som havde lidt svært med kærlighedslivet. Og synes, <laughs> det var træls. Jeg gerne ville slippe for det. Ja. ja, ja skal ikke have nogen familie rigtigt? Det? det er for farligt. Prøv at forestille dig, hvor meget stærkere det bedst ville være, hvis han også rigtigt, ja. fik din krop. Så havde ja, det er det jeg fægtet med armene. <laughs> ja, ja. Hallo! Hallo! Hold lige arm. Øhm. Okay, det, okay. Godt, det er. Ja, det er fedt. Pigen har ret. Blandet ny stemme sig. Taler jeg kiggede kigget ah. begge til siden, hvor en ældre herre stod og lænede sig op af sine krykker. Ah. Jeg, jeg det er Ian McKellen fra The Da Vinci Code. Pigen har ret. Han stod og så op i sin krykker. Han smilede kort. Jeg kunne ikke undgå at høre jeres samtale. Er din søster besat? spurgte han og kiggede på taler. Er det klart, hvis det ude, du kan forestille Hvis han lige om lidt siger, at det er min bog, så eksploderer jeg. Ja. Ja. Hvordan ved du alt det her? det er min bog. Det er min bog. Det er mig, der har skrevet Bibelen. Jeg har også at jeg har hørt om mit andet værk. Bibelen? I mine unge dage har jeg set meget til eksorcisme, mumlede den gamle mand. Jeg rykkede mig roligt stolen og kiggede forventet på ham. Ja, så hvad ved du om det, spurgte jeg. Det går altid ud over de mest uskyldige. Dem, der har de reneste sjæle. Det er det, ånderne bedst kan lide, svarede han og tog sig til hagen. Vi elsker det. Men han står alene og så op to krykker, og tror han sin frie hånd til at gå op til Han har stikker ud af midten. Ja. Så ja. han lige kan... Det er også godt. Dem der har de reneste sjæle, det er det, de bedst kan lide. Ja. Det er som om det er sådan, at de sidder, ja. De sidder sådan inde i kroppen, og ja. sidder og snakker. Ja. Ren sjæl. <tryk> øhm. Ja. Da jeg var barn, kendte jeg et postbud. Han var den flinkeste dreng, jeg nogensinde har mødt. I flere år led han er at være besat. Han kunne slet ikke styre sig selv. Han var besat af modeltog. <laughs> han var besat af fjernsyn. Han så hele tiden fjernsyn. Jeg kender også meget til besættelser. Pludselig, <laughs> så var der ikke nogen, der fik post. Ingen vidste, hvad der var oppe og ned. De vidste ikke, hvordan de skulle handle Det var ingen at eller tidsskrifter at finde <laughs> oh, yeah. Ja, det var før sms'er <laughs> Det var først, da strømmen gik i byen På grund af den manglende post <laughs> At postbuddet kom ud Så kom posten tilbage <laughs> ja, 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 ja. Det har taget mig 40 år At den post <laughs> Og det er og min egne bræbe. Jeg skulle have været til tandlægen for 35 år siden. Er I klar over en bunke rykker, jeg har? Men lad mig nu høre om jeres problemer. Ja. Men omvendt har jeg så heller ikke fået nogen regninger. Så. Ja, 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 ja. Jeg har brugt mine millioner på at forske i det er ukulte. <laughs> Det var slet ikke Mellow langt fra. Bastet havde gemt hende for langt væk. Hov, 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 undskyld. Det er mig, der... Nej, nej, den er god nok. Han øh, sagde, ja. han kunne slet ikke styre sig selv. Jeg tænkte hurtigt på den måde, Bastet havde angrebet Taylor. Nå, den okay på den måde, Det, var, det slet var slet ikke Mellow, Mellow langt, langt fra. fra. Bastet havde gemt hende for langt væk. Hvad, Hvad mener du med det? spurgte Taylor alvorligt. Manden lavede en grimasse. Ånden fik drengen til at gøre skade på sig selv og andre. Det var tæt på, at han havde slået en ihjel, men han blev stoppet i rette tid. Jeg følte mig på en måde mundlam. Jeg følte, at hans historie kørte som en film op i mit hoved. Jeg kunne se det hele for mig. Og jeg har fået empati. Jeg kan forestille mig ting. Det er ligesom jeg at jeg er herinde i ham. Jeg kan sætte mig ind i folks perspektiv. Det er uhyggeligt. Den <laughs> slutter historien. Ja. Hun er sig. Samtidig kunne jeg ikke lade med, med at samle en drengs situation med Mellows. Ånden havde ganske vist fået hende til at kaste sig over taler, men ved den kunne finde på at få hende til at skade sig selv? Jeg gøs. Hvad sker der bag bagefter? Ja. Kvinden, der var blevet overfaldet, var kommet slemt til skade men efter et par uger på hospitalet overlevede hun, svarede han, som om det var et eventyr, han fortalte. Nej, jeg mener, hvad skete der med drengen? Hvordan endte det hele? Mandens ansigtsudtryk ændrede sig hurtigt fra afslaget til trist. Han døde. <laughs> Nå ja, ja, det var Når noget Ja, ja, han døde. <laughs> havde jeg har ikke lige forventet, at vi spørger om ja. det. Den havde jeg håbet på, at vi kunne gemme. Men, øh... ja, han døde. Ja, han døde. Åh, oh. det er det næste. Øh, hvilket galt i både Taylor og mig. Taylor. <gål> døde han? Taylor, som sad og rettede sit hår stivnet og kiggede med store øjne på ham. <gål> det ved, han sad og rettede sit hår. Ja. Hallo. Hvad? <gål> <Var det? gål> Mener du det? Ja. Spyttede han ud. Hvordan? Eller, hvordan? spurgte jeg hurtigt. Manden masserede oh, sin nej. ene tænding og træk på skuldrene. De der krykker, de var ude at spille. Ja. Han var stillet på samme Men Hans krop kunne vel ikke holde til den tortur, som ånden udsatte ham for, sagde han. Taylor sang tilbage i sin stol med tomme øjne. Han følte, at han havde fået slasket sin søsters dødsdom i ansigtet. <laughs> Det er en underlig sådan, våd jeg Ja, tænker, præcis. Og jeg våd. Ja, han har, har fået slasket en dødsdom i hovedet. Ja. <laughs> det er også fedt. Uh, han blev kendt skyldig, og dommeren slaskede en dødsdom i udkommet. Stakkel spiller massen. Det er gang at han får slasket oh, hey, i... en dødsdom i <laughs> Hør, knægt. Ingen var sikker på, at det var det, der skete. Drengen blev bare fundet død i sin seng i morgen, sagde manden henvendt til taler. Jeg siger ikke, at det samme vil ske for din søster, tilføjede han. Og hvordan ved du så det? vredset taler vredt, hvilket fik mig til at sende ham et advarende blik. Det ved jeg heller ikke, men ikke alle ånder er ens, svarede han. Jeg tænkte straks på, at ånden havde sagt, det, det ånden havde sagt med, at den skød mellow død. <laughs> Hvad synes du, vi skal gøre, sukkede jeg. <laughs> altså, jeg siger ikke, at din søster vil dø. Sådan er det. Det er så lidt forskelligt fra ånd til ånd. Jeg tænkte på det, med det samme ja. på det der med, at han havde sagt, at hun skulle dø. <laughs> ja. Men det kunne vi ikke have i Nej, ja. Ja. <laughs> det, det man ved jeg ikke, hvilken slags ånd ja. det er. Who knows? Hvad synes du, vi skal gøre, sukkede jeg. I skal vise den satans ånd, hvem der bestemmer. Så kan hele byen få pres, ikke? Ja, ja. <laughs> den bliver bare til støv. <laughs> tak. <laughs> <laughs> oh, det er fedt det her. Ja, det er ret godt. Øh, lige ved siden af hende, så. <laughs> Jeg kan garantere, at der ikke er nogen, der skal regne med nogensinde at få den her krop tilbage. <laughs> Ligegyldigt, hvem der bor herinde, ud over mig, ja. så skal hun nok glemme at få fuld kontrol igen nogensinde. <laughs> Faktisk havde hende i sinde slå mig ihjel, når den rette tid var kommet. Jeg var slagen. Havde jeg kunnet skrige, råbe og græde, så havde jeg uden tvivl gjort det. Præsten, som for et par dage siden havde været her, havde gjort noget, som gjorde ånden bange. Han havde givet mig et øjeblik, hvor jeg selv kunne styre min krop. Det havde kun varet i få sekunder, men jeg havde nået at prøve at bevæge mine fingre. Åh, oh, min ryg, den klør bare så meget! Åh, ja, ja, ja. oh, det er lækkert. <laughs> Taler og Valerie stemmer blandede sig med min mors. Jeg vidste, at de alle prøvede at redde mig, men de overraskede mig dog lidt, at Valerie og Taylor kunne arbejde så godt sammen. ah, plat. Ja. Plat. de hun talte er besat, så hun ja, sådan. sådan. Ej, oh, hvordan kan de finde sammen? Hvor oh, fedt at de er blevet venner. Ja. De talte pænt til hinanden, og ikke flabet, som de plejede, når Valerie var på besøg. Jeg håbede, at de ville blive ved med at tro på, at jeg var derinde et sted. Selvom jeg på ingen måde kunne vise, at jeg var her, håbede at de stadig ville kunne se igennem det, og vide, at jeg var herinde, og ventede på at få kontrollen tilbage. <laughs> ja. Valeries POV Hvornår kommer du så tilbage? spurgte Taylor, og lænede sig op ad dørkarmen, imens jeg tog min jakke og på. Det er fedt, at han står sådan, hvornår kommer du så tilbage? Ja, ja. <laughs> sådan står, står, han står og hænger ud. Om en times tid, måske to, sagde jeg, og kunne ikke undgå at smile over den måde, han stod og kiggede. Han virkede så anderledes. Jeg kunne lide den Taler, jeg havde lært at kende i det her forløb. I det her tre ugers forløb. <laughs> han var ikke nær så slem, som jeg havde troet, så, så smut hjem og lave dine sædvanlige 12-taller, grinte han. Jeg rullede med øjnene. Oh, bare fordi jeg havde besluttet at tage hjem og lave lektier, så mente Taylor, at jeg var lidt en nørd. Det er ligesom, at det hele skrider lige nu. Ja, meget. ja, det er sådan lidt mærkeligt. Ja, selvfølgelig. Mumlet er ironisk. Måske fri, når du kommer tilbage. Måske fri, når du kommer tilbage. Maybe fri. Ja, ja. Oh, nej, han har også fået en jernblødning. Ja. Sådan noget skal du ikke spøge med, taler sagde jeg og gav ham et alvorligt blik. Han rystede bare blidt på hovedet. Valerie, det spørger jo allerede, <laughs> svarede han. Jeg kunne ikke løbe med at grine lidt, selvom det var en dårlig joke. Øh, der kan vi lige lade lave sådan en lytterundersøgelse. Ja. Grint i, selvom det var en dårlig joke. Det spørger, altså det er bare så, det er dårligt placeret. Det er fucking ulækkert, ja. ja. Ses. Jeg sendte ham et lille smil og skyndte mod døren. Himlen himlen var grå, og små regndråber faldt omkring mig. Typisk søndagsbær. Ny scene. Det var svært at koncentrere sig om den kedelige matematikbog, da de røde øjne blev ved med at vise sig for mig i min underbevidsthed. Jeg sukkede og smækkede bogen sammen. Det her var håbløst. Alt, der var, inde i, min... alt, der var i mine tanker, var alt det her omkring Mello. Jeg hørte pludselig et smæk fra vores hoveddør, hvilket gav mig et stort chok, så jeg gispede. Æh! Mine forældre kom ikke hjem før i morgen, så jeg kunne ikke regne ud, så jeg kunne regne ud, det ikke var dem, Mm. mening Skridtene fra en person kunne nemt høres ene fra mit værelse af. Mit hjerte bankede hurtigere end før, og jeg sad stivnet på sengen med frygt og forventninger og det aller værste greb jeg ud efter min hårspray og en lighter. Mm. <laughs> <Bare>. <laughs> greb jeg ud efter min hårspray, som var det eneste jeg lige kunne finde. Det ville ikke hjælpe nogen at slå med den. Det ville ikke hjælpe noget at slå med den, men det ville ikke kunne blinde personen for et par minutter men det vil undskyld, undskyld, jeg fucker helt rundt. Det vil ikke hjælpe noget at slå med den, men det vil kunne blinde personen for et par minutter, hvis jeg sprøjtede det i øjnene på, dem. Det står der, øjnene. Øjnene. Jeg listede forsigtigt hen mod døren, samtidig med personen på den anden side også gjorde det. Jeg holdte pegefingeren mod aftrykkeren klar i det, der blev reddet i håndtaget. Jeg trykkede til, så hårdsprayen kunne fylde, fylde, hele rummet med uh, undskyld, fyldte hele rummet med en klam lugt. Hvad helvede, råbte en bekendt stemme, Personen faldt ned på knæ og gnede sig, <laughs> <Ja. laughs> sig i øjnene. Hvad skulle det til for? Udbrød han og kiggede op. Og det er Ryan, undskyld. Hvad helvede, råbte en bekendt stemme. Personen faldt ned på knæ og gnede sig i øjnene. Hvad skulle det til for? Udbrød han og kiggede op. Rygeren? spurgte jeg overrasket, da jeg så, at det var ham, jeg var gået løs på. Undskyld, undskyld. Jeg troede, det var en tyv eller sådan noget. Lå jeg og forventede egentlig, at han ville deltage i min grin. Men, min grin. Men han så dybt alvorligt ud og kiggede på mig med vrede øjne. Hvor fanden har du været? Vrissede han. Jeg vil lidt tilbage og føle straks øm. mig straks øm i maven over dårlig samvittighed. Øh, jeg... Jeg har prøvet at komme i kontakt med dig i over en uge, sagde han. Jeg pressede læberne sammen. Undskyld, Ryan. Jeg har bare haft meget at se til. Undskyld, jeg er forsigtigt. Han slog hånden ind i væggen. <laughs> <laughs> og gav mig et blik, han aldrig havde givet mig før. Mørke øjne fyldt med skuffelse og vrede. Ja, det er da også, hvad jeg har hørt. Du har jo så travlt med at rende rundt med taler, råbte han. Jeg har aldrig set ham vred før, men af en, men af en grund forstod jeg ham også. Ja. Jeg havde været en idiot over for ham, men alt det med Mello havde bare taget alt min opmærksomhed. Alt min opmærksomhed. Alt. Vi prøver at redde Mello. Vi er nødt til at samarbejde om det, sagde jeg om mit, som mit forsvar. Rygeren rullede med øjnene. Ja, som om. Jeg har hørt, hvordan I kører rundt sammen på hans motorcykel og går ture i parken. Tror du, jeg er der utro, eller hvad? Udbrød jeg. Jeg er ikke en idiot. Jeg ved, hvad der foregår. Jeg troede bare ikke, du kunne synke så dybt, vræssede han. Tårerne begyndte at stikke i mine øjne. Ry, det passer ikke, viskede jeg. Vil du ikke godt tage dig sammen og lade være med at spille falsk? Hold kæft, jeg synes, du er latterlig. Jeg kunne ikke fatte, at jeg forelskede mig i dig engang, sagde han, og trådte et skridt tilbage mod døren. Tårerne strømmede ned i mine kinder, da jeg bad ham om at blive. Vi er færdige, sagde han som det sidste, før han gik. Jeg tror, at her, der graver han sit egen grav. Ja, det gør Uiget, han. han. han var egentlig stadigvæk sådan lidt inde i det, altså varmen, ja, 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 og man ved ikke, men så fordi han går ind og slår op, så er der bare sådan en fri bane. Ja, ja, hende nu. så lige om lidt, der ligger hun med munden fuld af taler. Ja, præcis. Som man, det ved jeg ikke. Jeg hulkede først, da han smækkede døren. Jeg faldt sammen på gulvet og fortsatte mit hysteri, så det gjorde ondt i hele min krop. <laughs> Jeg kunne ikke forstå, at han lige havde forladt mig i troen om, at jeg havde været ham utro. Jeg kunne simpelthen ikke forstå, at han ikke troede på mig. Jeg tørrede rystende tårerne væk fra mine kinder og fandt min mobil frem. Jeg søgte igennem mine kontakter og trykkede på Taylors nummer. Ryren var væk. Mello var væk lige nu. Var han den eneste, jeg havde. Han tog hurtigt telefonen og hilste med en glad stemme. Hvad Hvad sker der? spurgte han, da han hørte, at jeg græd. Vil du ikke nok komme og hente mig? græd jeg og måtte tage mig sammen for ikke at overdrive. Jo, jo, svarede Taylor med en spørgende stemme. Jeg kommer med det samme, og så kommer jeg og henter dig bagefter. Jeg kommer om to minutter, eller om et ja. Gentog han. Jeg nikkede, selvom han ikke kunne høre det og lagde på. Jeg nikkede, selvom han ikke kunne høre det. Klik. Jeg hentede nogle vådservietter og tørrede maskaren under mine øjne væk. Efter at have fjernet alt øjenmake lignede jeg et lig. Helt bleg og trist at se på. Uh, lige, det er så blejt og trist. Og trist, ja. det er, Jeg, ja, det. jeg er så bare Kom nu lige, pep dig lidt op. Ja. Jeg friskede op med lidt pud over øjnene og tog et tyndt lag mascara på, så mine øjne endte med at have et dodger look. Look. Dodgyr look. Fordi de var så våde. Våde øjne. Våde øjne. Lyden af Taylors motorcykel kunne høres i det fjerne. Så jeg tog min jakke på og skyndte mig udenfor, hvor Taylor kom løbende mod mig. Hvad sker der? spurgte han forpustet. Jeg trådte grædende ind i hans favn og hulkede mod hans skulder. Hey, tag det roligt og fortæl mig, hvad der sker. Beroligede han mig og strøm over håret. Jeg følte mig tryg i hans arme og tænkte egentlig ikke så meget over, hvis nogen så os. Han slog op med mig, hulkede jeg uden at se op på ham. Hvordan? spurgte Taylor, og jeg nikkede. Han fortsatte, fortsatte med at stryge mig over håret og viske beroligende ord. Alting skal nok blive godt igen, okay? Det lover jeg, mumlede han stille. Jeg kiggede op på ham, så mine øjne mødte hans. De var omsorgsfulde og kærlige. Jeg lagde min ene hånd på hans kind. Også det med Mello, spurgte jeg og kærtegnede hans kind. Han nikkede stille. Der var stillhed i et øjeblik, hvor ingen af os sagde noget, men bare kiggede på hinanden. I det, jeg tænkte, i det, jeg, tænkte jeg nok hellere måtte bakke ud af hans omfavnelse, gjorde jeg det stik modsatte. Jeg lagde hænderne om hans nakke og pressede mine læber imod hans. Uh, der skete det. Ja, ja. <laughs> Der skete det, vi alle sammen havde ventet på. Det, som ja. vi føler, historien handler om rigtig øh, meget. Han havde slået op med mig. Det <tryk> var godt nok en stor tunge. Ja. Stor, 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 stor tunge. Okay. Kapitel 7. Jeg synes, det er fucking irriterende, faktisk, at hun er sådan at hun, altså sådan... Ja, jeg synes, det har været federe, hvis det ikke, var, sådan, hvis det, hvis det ikke var, var sket på den måde. Fordi det er sådan lidt taget ud af Stranger Things også. Ja, ja, præcis. På en Sten. måde, ikke? Men, men altså, det er også det der med, at han er sådan... Altså sådan, jeg synes, det ville være fedt hvis Ryan bare fortsat var en idiot. Ja. I stedet for, at det var sådan noget, når man, du er blevet set sammen med en anden, ja. altså, at han bare kom ind ad døren, og så var sådan, hvorfor ringer du aldrig mere? Jeg gider ikke være sammen med en, der ikke ringer. Og så hun sådan, det er fordi min veninde, hun er syg, jeg prøver på at passe hende. Ja. Og så var han sådan, fuck dig, du skal være min altid. Jeg gider ikke, at du ja. rundt og sådan... I stedet for, at han er sådan, jeg tror, du er utro, og jeg tror faktisk, du er interesseret i en anden, så jeg synes ikke, vi skal være sammen mere. Og så hun sådan, nej, sådan er det ikke. Og så skrider han, og så, og så ringer hun med det hun samme det. til, ja, til og ham, hun husker med, og så kysser ham. Altså, som, det er det er mere... Nej, hvordan kan du tro det? Jeg var så frustreret, at han ikke troede på mig. Ja, præcis. Og så går der tre træk til at og bare... <laughs> ja, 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 præcis. Og får det hele spillet på. <laughs> Spiller Banjo hendes underliv. Uh! <laughs> <laughs> Hallo, kapitel 7, Jan. Vi er nødt til at binde den fast. Det er nok Taylor og... Ja, præcis. Det er nok en Der kommer nok en sexscene nu. Ja. Det var fuldstændig mørkt, da jeg vågnede og slog øjnene op. Til at starte med vidste jeg slet ikke, hvor jeg var, oh, før nej, jeg fik øje på nogle plakater af nogle bands og noget tøj på gulvet. Taylors værelse. Faktisk lå jeg en dag i hans arm i hans store dobbeltseng. Jeg tog fat i hans sammen, som han slut omkring mit liv og rykkede ham nærmere. Jeg huskede tydeligt episoden i går aftes med rygeren og kysset. Taylor havde taget mig med hjem, og vi var faldt i søvn i hans seng. Hans varme ånde pustede stille mod min nakke, i takt med at jeg kunne mærke at hans hjerte slå. Jeg var parat til at falde i søvn igen, men nogle lyde holdt mig vågen. Jeg kunne høre skridt ud på gangen. Oh, nej. Døren til værelset stod på klem, og pludselig var der en, der gik forbi. Mit hjerte begyndte at banke hurtigere af frygt. Jeg vidste ikke, om det var hans forældre, eller om det var bestet. Det er fandme godt Halloween-afsnit, mm. sådan helt vildt, fordi ja, det, er det? Bare mega creepy hele tiden. Ja. Så vidt jeg kunne huske, så havde bestet fri adgang til at gå rundt i huset. <laughs> men ellers var jeg så har vi... Der er en jule dagen. Skal vi låse den? Nej. Nej. Hvad med, at vi være med det? Ja, ja, præcis. Den skal altså, også have vi... lov til at altså, gå på toilettet. Ja, ja, det, er det. bare sådan, den ikke ligger skidt af ud over det hele dagen. Den får Oua. selvfølgelig ikke noget mad. Har, har I popcorn? Ja, ja. Hvis I gerne vil have jeres datter tilbage, ja. så skal jeg have popcorn. Jeg vil gerne have fjernsyn på værelset. Jeg skal have fjernsyn. heroppe. Jeg behøver ikke. Den store tv-pakke. Jeg skal ikke engang bo Jeg vil gerne have videoen op også. <laughs> Nej antenne stikker lige meget. Yeah, yeah. Jeg skal bare have et DVD yeah, Og den gamle snæs op for loftet. <laughs> jeg kan jeg er syg. <laughs> Giv stil. Pizza. Hawaii. Halv Hawaii. pepperoni. Pepperole. Det tror jeg ikke man kan. Gør det så. Hvis du gerne vil se dit datter igen, så gør du det. Du kan få lov til at tale med Mello i 20 sekunder, <laughs> ja. hvis du ordner det med pizzaen. Jeg vil prøve høre, om I kan bestille en pizza med, med, halv halv og halv pepperoni. Ja, hallo. <laughs> ja, hallo. <laughs> ja, hallo. Ja, det kan, du, kan godt få pizza Vise mig, hvordan er halv og den ene og halv den anden. Okay, okay du er virkelig godt, for ellers kommer aldrig til at se min datter igen. Hvad? Hvad for noget? <laughs> ja. Kommer du hen der, eller vi ja. Ja. ja, hallo. Er det, er det hen der, eller hvad? <laughs> Yes. Men den kommer lidt sent. Jeg bliver nødt til at den kommer sent, fordi min datter, hun er besat af dæmon. Yeah. <laughs> Også oh, dig. ja. Jeg har en Nintendo, jeg må låne. Ja. Yeah. Yeah. Yes. ja, så vidt jeg kunne huske ja, ja, det havde fri adgang til ja. <laughs> jeg, jeg glemte hårdt i tale sådan for at prøve at vække ham men han reagerede ikke taler. Han var også død. Mumlede af hest. <laughs> ja, han ligger sådan. Skridtene kunne høres igen, og pludselig blev døren skubbet op. Et højt og skrig og skrig undslap min mund, da de velkendte hvide øjne stigede ind i mine. De velkendte hvide øjne? Ja, ja. Det gav et ryg i taler, som hurtigt kom op og sidde. Først så han forvirret ud, da jeg lå i hans seng, men hurtigt fik han øje på bagstedt og ved tilbage. Hvad fanden? udbrød han. Den væsede og blev bare stående. Vinduet bag den lyste ind på den, så vi tydeligt kunne se dens ansigt. Den havde noget klamt hvidt snask til at hænge i mundvine, og så værre ud nogensinde. Den lignede det var jo det samme som dig i går. Ja. I er begge dæmoner. Ja. Øh, nej, den har jo bare spist uh, dressing. Pizzing. ja, den har spist bedres. Den lignede et lig. Ja. Dæmonen lignede et lig. Ja. Okay. Skrid ud med dig, råbte taler af den. Bæste tydeligt, hvis ikke lide at blive råbt af, for den væste og spændte knytnæver. Taylor følte sig ikke særlig truet af bæst i hans søsters spinklekrop, for han svang benet ud over sengekanten og traskede hen mod den. Taylor, pas på! viskede jeg panisk. Bæste havde allerede overfaldt ham en gang. Den kunne sikkert sagtens finde på at gøre det igen. Den lod ham komme helt tæt på, men da Taylor kun stod et skridt foran den, viste den tænder og skubbede ham op mod væggen bag ham. Taylor faldt ned på gulvet med et bump, og hurtigt var bæstet på ham. Den slog og krasede ham. Jeg skreg for skrækket og løb mod den. Jeg røv fat i det lange hår og prøvede at trække bæstet væk fra taler. Den skreg og vendte sig mod mig. Den øjne viste ikke kun vrede. De viste også ren ondskab. øh. Pizza. Hør mig. Det pizza. Den rejste sig og bevægede sig hen mod mig. Jeg græd panisk og ved tilbage, før jeg gik ind i sengen og faldt i søvn. Ej, og, og, faldt ned i den. Den var hurtigt tæt på. Den borede sin negle ind i mine arme, hvilket sve. Taylor greb fat om livet på den og trak den væk. Sårene i mine arme blødte. Ikke voldsomt, men nok til at det dryppede ned på sengebetrækket. Fuck. Valerie, tag mit halsterklæde, sagde Taylor, som kæmpede for at holde fat i bæstet. Jeg løb over mod hans kommode. Det er fedt, Taylor han er ved at være Troels til, nu han er Ulf Pilgaard. <laughs> <laughs> ja, ja, men jeg kan ikke styre den. Ja, jeg løb over mod hans kommode og greb fat i det halsterklæde, han havde snakket om. Den her! <laughs> Præcis! <laughs> Bind hendes hænder fast! Han vendte den om, så jeg kunne binde den sammen bagfra. Min hænder rystede, men jeg fik hurtigt båndet dens hænder sammen i en hård knude. Taylor greb fat i hendes overarm og trak den afsted mod Mellows værelse. Så var det fandme min, hvor <laughs> det Jeg fulgte efter hende, mens jeg pressede fingrene ned i sårene for Og så kommer du ikke ud, før du tænkte over tingene. <laughs> for at stoppe blødningerne. Jeg bed tænderne hårdt sammen og kvalte et gisp Mm -hmm. Taylor skubbede den ned i Mellows gamle seng og åbnede skabet. Han tog en masse bælter frem og kastede dem over sengen. Godt, hun har så mange bælter! Ja, ja. <laughs> Vi er nødt til at binde den fast, mumlede han og greb fat i dens ene arm. Han bandt armene sammen til sengen og bagefter dens ben. Jeg stod ja. bare og kiggede uden at sige noget. Er du okay? spurgte Taylor, da han vendte sig mod mig. Bæste skreg højlydt. Uh! Det var heldigt for forældrene, at de ikke var hjemme til at opleve dette, for at se deres datter bundt fast på den måde. Hvornår kommer den italienske kammerat? Det ville være forfærdeligt. Jeg tror, han kommer lige om lidt. Jeg, jeg håber... håbede, jeg troede faktisk, at den italienske kammerat var ham med krykkerne. Nå, på biblioteket. jamen, jeg har faktisk glemt alt om ham, den ja, da ja, han kom. Ja. <laughs> ja. Jeg vil også gerne bare ham. Det tager lang tid bag... for ham op fra Italien. Ham den gamle, ham og griner. Han går åbenbart. Det tager selvfølgelig et par dage. Jeg skal tomle. <laughs> <laughs> jeg skal tomle. Ja. <laughs> så det tager et par dage, men så kommer jeg. Um... Det var heldigt, at ja, ja. Var der. ja, ja. Den krassede bare hul. Det er ikke noget særligt, viskede jeg. Lad mig se, svarede han og tog blidt fat i min arm. Han lavede en grimasse og trak mig med ud i køkkenet. Den skal skæres af. Ja, ja. Det skal begge to? Han tændte vandhælen og holdt ah, min jo, jo. Arme, det kolde vand. Din, nej, din kind, sagde jeg for skrække, da jeg fik øje på de lange krasmærker ned af hans kind. Det er okay. Han slukkede for vandhanen og tørrede min arm af med en serviet. Til sidst gav han mig et plaster på, det var stort nok til at dække alle sår. Det vil du bare sådan en hel, en hel skiv, sådan noget klip selv, Pastor. Ja. Uh, yeah. så han får sådan en hel en hel rulle. Ja, præcis. hele op og begge arme. Yes. <laughs> <Yeah>. Perfekt. <laughs> Lad mig hjælpe dig med det der, sagde jeg og hentede til hans kind. Det er lige meget, mumlede han. Taylor, du får bare et grimt ar, og så... Jeg er lige glad, okay? Lad det være, bræssede han, hvilket kom bag på mig. Jeg vil tilbage, og han gemte sit ansigt i sine hænder. Han, ja, ja, ja. Så, ja. jeg, er jeg skal ind og spille Aarhus. Ja, ja. det er fedt, han er sådan, jeg er ligeglad, er det er værd, okay. Og så han bare sådan, knaller hende ind i øjet, og så bliver han sådan, og så jeg finder lige noget is til det der. du sådan, banker hende, og så hjælper hende hele tiden. undskyld, viskede han. Han krammede mig tæt ind til sig og viskede undskyld gentagende en gang. Undskyld, sync, undskyld. Presser mit hoved ned med hans pæk. Undskyld. Undskyld. Ja, oh uh, yeah, <laughs> yeah, yeah. To... Yeah. Undskyld. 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 <hange> Han fingerer. Hans fingerer og kærtegnede min ryg. Han rystede, og jeg kunne mærke, at hans hjerte bankede ualmindeligt hurtigt. Han var tydeligvis blevet skræmt over situationen, og det blev efterhånden sværere og sværere at tro på, at Mello ville komme tilbage. Yes. Sidste kapitel. Uh, er det... kapitel 8. Ja, der er også en epilog. Oh, okay. Men det er det sidste kapitel. Kapitel 8. Rygerens POV. Grineren. No way. Ja, præcis. Burgeræderen. Pomfritdrengen. Burgerbog, Jeg klemte mine hænder hårdt fat i rettet, da jeg så Taylor forlade huset. Jeg har aldrig før overvåget nogen, men her sad jeg i ly af mørket i min bil og holdt øje med huset foran mig. Jeg vidste, at Taylor og Mello Tanner boede her. Det er fedt, at de hedder Tanner, ligesom I har Full House. Ja. Yeah. Øh, her, og jeg vidste, at det her det var her, min såkaldte ekskæreste brugte al sin tid. Min, min so såkaldte ekskæreste. <laughs> vi er jo ikke som sådan slået op. Det er jo kun mig, der sagde, at vi er slået op. Hun jeg sagde jeg ikke noget. Op. Jeg, er op. jeg er slået op. Jeg ved ikke, hvad hun gør. <laughs> Så jeg ved ikke, hvad man kalder os. Nej. <laughs> Endnu. Nej. <laughs> min krop sitrede af jalousi og vrede. Jeg kunne ikke forstå, at hun kunne gå, bag, kunne gå bag min ryg på den måde og have en affære med Taylor. En høj brummen startede, det Taylor satte sig op på sin motorcykel og trillede ud af garagen. Jeg fulgte ham med øjnene til han var væk og hævde min taske frem på bagsæderne. Den var fyldt med våben. Nej, <laughs> det står der ikke. Jeg trak et langt køben frem og listede noget af bilen over mod huset. Egentlig vidste jeg ikke, hvad jeg havde gang i, men vreden i mig havde brug for at komme ud. Han havde ødelagt Valerie og mit forhold, så nu ville jeg ødelægge noget af hans. Forældrene var ikke hjemme, og Mello havde jeg ikke set i flere uger, så jeg følte mig sikker, da jeg brækkede døren op med købenet. Huset indenfor var rodet og mørkt. Det var tydeligt, at en teenager var alene hjemme. Jeg havde aldrig før været i huset, så jeg vidste ikke, hvor jeg skulle gå hen. Det første rum, jeg åbnede døren til, var bare et badeværelse. Men værelse ved siden af lignede det, jeg ledte efter. I rummet hang der plakater af bands, og foran fjernsynet stod der en Xbox. Det kunne umuligt være andre end Taylor, der havde værelset her. Det er fedt. Han er jo detektiv. Ja. ja, ja, ja. Hmm, der hænger plakater af bands, og der holder der er en Xbox hen ved fjernsynet. Ja. Det er nok en drengeværelse, det, her. Det er en ja. Jeg smilede krumt og gik hen mod fjernsynet. Jeg løftede kobenet uden besvær og hamrede det lige ind i fjernsynet, så glasset gik i stykker. Xbox 1, Xboxen, blev også slået til ukendeligheder. Nå, jeg kan høre. Det er fuck det ad, hvad med nederen. Ja. <laughs> det, det, man med hæt, det er simpelthen smadrede min Xboxen. Ja. Selvom det føltes godt at smadre de ting, så følte jeg mig latterlig. Det føltes latterligt at slå disse ting i stykker. Det er rigtigt, jeg kan godt følge ham. Det ja. er latterligt. Jeg rev hans CD-samling ned fra regionen og trampede <laughs> hårdt på dem. <mig. laughs> <laughs> ah, det er også dumt. <laughs> hans pude og madras flod jeg i stykker med den lommekniv, jeg havde i lommen. Og hans væg fik utallige slag fra kobenet. Min puls var nået helt op. Og jeg følte mig udmattet. Jeg kiggede rundt i rummet, mens jeg blev høv efter vejret. Det lignede en krigszone. Ikke længere et normalt værelse. Jeg tror ikke, han har været i krig. Nej, det er en, en krig, hvor man kun er udstyret med kroben. Ja, ja, præcis. man kun slås på teenageværelsen. Det lignede en krigssituation. Åh, ja. send lommeknivsbataljen frem! Hen i sengen. Ja. Hop, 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 hop. Så skal vi vise dem. Ja. Jeg følte mig tilfreds over resultatet, og besluttede mig for at gå, før Taylor kom tilbage. Men før jeg overhovedet havde taget det første skridt, fik jeg øje på en af Valeries t-shirts på gulvet. Mit hjerte begyndte hurtigt at hamre voldsomt, og vreden spredte sig igen rundt i min krop. Hele min krop sidrede, jeg brølede vredt. Ah! Yeah. Jeg stormede ud af værelset og slog til alle de ting, jeg mødte på min vej. Min massaker gik videre i køkkenet. hjem. Ja, ja, ja. <laughs> min gik videre i og bagefter stuen. Den ene ting blev smadret efter den anden, og der lå glas næsten over det hele. Jeg brølede og smed kobenet fra mig. Jeg sank ned på knæ og kiggede rundt. Alt det her ville blive opdaget lige så snart Taylor kom hjem. Han ville ringe til politiet, og de ville komme og undersøge stedet efter DNA. Jeg ville komme i fængsel i meget lang tid. <laughs> det er underligt, at han er sådan mega bevidst om, hvad han gør. Ja. Sådan, fordi at, altså sådan, normalt ja, så tænker jeg... jeg kommer i fængsel for det her. Åh <laughs> ja, ja. oh, nej, de kommer, når de opdager det lige om lidt, ja. og så vil jeg være med at smadre ting. Og <laughs> ja, den her kæler kan også få en. Åh, ja. <laughs> ja, oh, kommer jeg i fængsel. Oh, jeg, kommer meget oh, jeg kommer så meget i fængsel. <laughs> <laughs> Taler ville vinde, og det ville jeg ikke tillade. Jeg rodede i min jakkelomme og fandt en lighter frem. Wow fuck, Jan, mm. den vender nu. Mm. Jeg rodede i min jakkelomme og fandt en lighter frem. Jeg blev næsten bange for mig selv over at se denne voldsomme side af mig. Jeg tændte den og smed den i sofaen, hvor små flammer hurtigt blev til store. Hele huset ville brænde ned, og ingen ville vide, at det var mig. I køkkenet fandt jeg en flaske klorin under vasken. Jeg havde før hørt, at klorin var godt til at fjerne fingeraftryk med. Faktisk havde jeg set det i en tv-serie, men måske kunne det bruges. Who knows? En flaske klorin til et helt, helt hus, hus ja, ja. hvor han kun har rørt ved ja, ja, ja. Jeg hældte klorinen på gulvet rundt i huset, så der hang en tung lugt af det. Ilden havde... Jeg tror ikke, man bare skal hælde klorin på gulvet for at fjerne det mm, <laughs> Men mindre han har rørt helt ved meget ved gulvet. Ja, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg tror også, det er en af de sidste steder, man kigger efter fingeravtryk. Det, ja, det er nok gulvet. Ja. Ilden havde spredt sig fra sofaerne til gardinerne, og jeg vidste, at det var på tide, jeg kom ud herfra. Jeg samlede kobenet op fra gulvet og vendte mig. Rundt. Det gav jo et mig, da jeg fik øje på pigen i døråbningen. Hun stod og kiggede ned i gulvet. Det lange hård dækkede det meste af hendes ansigt, og kjolen hun havde på var helt ødelagt. Selvom hun havde blodudspringninger over det hele, og hendes ansigt var dækket. Men jeg genkendte hende alligevel. Melo, spurgte jeg. Hun svarede ikke. Kun lav knoren forlod hendes mund. Hele min krop begyndte at sidre af uro. Nu var jeg blevet opdaget. Melo kunne blive brugt som vidne. Jeg klemte kobenet hårdt i mine hænder, imens jeg tænkte på en løsning. Der sker der ikke noget, hvis du ikke siger, at det var mig, mumlede jeg og prøvede at lyde hård. Jeg løj. Jeg kunne aldrig finde på at slå en pige, men jeg følte, at jeg var nødt til at tro hende. Hvis du bare siger, at du glemte at slukke nogle lys. Jeg krummer ikke et hår på dit hoved, hvis du bare gør, hvad jeg siger, kommenterede jeg. Hun svarede mig ikke, selvom jeg var fuld af uro indeni, kunne jeg dog mærke, at irritationen spredte sig. Hun provokerede mig ved ikke at svare mig, eller det mindste kigge op på mig. Mello, hør du efter, sagde jeg med hævet stemme. Hendes lydløshed fik vreden frem i mig, og jeg gik truende frem mod hende. Hør for helvede hvad! Jeg blev afbrudt af nogle hvide øjne, der kiggede op på mig med et højt skrig. Det er irriterende, at det er skiftet fra røde til hvide øjne. Det frustrerer ja, mig. Ja, det, ja. det er en irriterende fejl, men det er de samme øjne. Op på mig med et højt skrig. Jeg gispede og skyndte mig at tilbage. Pludselig huskede jeg, hvad Valerie havde snakket om på restauranten. Melo var besat! Nul. Nå ja! Han har sådan en flashback, og han ja, sidder og taler slow motion, så han sidder og bruger frit af på fredag, <skrællet> og du må gerne sidder. Er du Jeg kan mærke din skyldige sjæl. Væsenen. Du skal dø. Nå. Du skal dø. Jeg skreg... Eller hvad? Det, det er måske... Nej, det, det er ham. Det den, der siger det. Du skal dø. Jeg skreg højt som en pige og slod efter bæset med en kobenet Med kobenet. Jeg ramte ikke nogen af gangene. Nå, okay. Jeg ikke, ikke gangen, de står i, men... Jeg ramte Nej, okay. ikke nogen af gangene. Nej, okay. Ja, ja. Nogen af de gange, han slog. var hurtigt som en kat. Og før jeg det af det, havde den placeret hænderne om min hals og væltet mig ned på jorden. Jeg prøvede forgæves så slå efter den, imens jeg kæmpede for at få vejret. Den klemte hårdt, og smerterne spredte sig alt i min krop. Du kommer til at brænde ned sammen med det her forbandede hus, din satan. Undskyld. Nej, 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 nej det er, det er Du kommer til at brænde ned sammen med det her forbandede hus, din satan. Den slog et grin og stirrede ind i mine øjne, før alt følelsen forsvandt fra min krop. Pludselig sortnede alt. Det er fedt. Ja. Det synes jeg er meget sejt, det der med, at han lige kommer ind og sådan dummer sig. Det er faktisk pretty cool. Ja, præcis. Valeries POV. Taylor og jeg var begge mundlarme, da vi steg, steg af motorcyklen og så det brændende hus foran os. Taylor råbte efter Mello igennem døren og vendte sig mod mig med våde øjne. Hvad gør vi? Valerie, hvad fanden gør vi lige? Udbrød han og fægtede med armen. Hvad gør vi? Hvad gør vi? Hvad gør vi lige? Hallo, hallo, Valerie, sig hvad jeg skal gøre. <laughs> tænk, hurtigt. Tænk, orden. tænk orden, Valerie. Kom så, det er kun dig, der kan vi på. Udbrød han og fægtede med armene. Man kunne ikke se andet end flammer igennem vinduerne. Hvad var der dog sket? Er I okay? Råbte en mand bag os, som kom løbende over fra nabohuset af. Han stirrede chokeret på huset og så på os. Vi har det fint. Kan du ikke ringe efter brandvæsenet? Spurgte jeg. Øh, jo, selvfølgelig, sagde han, og stod allerede med sin telefon klar. Taylor sank på knæ foran døren, imens han råbte efter Mallow. Han var angst for at have mistet sin søster. Jeg stillede mig ved hans side og lagde en hånd på hans ene skulder. Jeg fik hurtigt en idé og gik op i baghaven. Ind gennem vinduerne kunne jeg se, at der ikke var ild på Mellows og Taylors værelse. Jeg åndede lettet ud og råbte på Taylor. Taylor, skynd dig, råbte jeg og pegede på vinduet i det, han kom løbende. Han forstod hurtigt, hvad jeg mente, og samlede en sten om fra jorden og kastede den mod vinduet. Han samlede en sten om fra jorden? Han samlede den om fra jorden? Ja. Jeg skal lige have de her sten om fra jorden. Det sprækkede op, det sprækkede, og med et spark fra mine støvler lykkedes det også at knuse vinduet helt. Vi kravlede begge ind i det mørke værelse. Shit, udbrød Taylor. Hvad er der? spurgte jeg hurtigt. Han pegede på sengen, hvor bedste ikke længere var spændt fast. Vi kunne ikke få øje på den andre sted i værelset, og utrygheden spredte sig i hele min krop. Jeg huskede tydeligt, hvad der skete sidste nat, hvor den overraskede os i døråbningen. Kan du huske det, Jan? Ja. Vi hostede begge, da efter efterhånden kom ind i værelset. Hvad er det? Mallory, forsigtigt. Hun kan være hvor som helst. Taylor greb, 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 greb fat i min overarm for at virke beskyttende. For at virke, nikkede. virke beskyttende. for at virke beskyttende. Det er ikke fordi, han gerne vil nej, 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 bare gerne virke. Han er sådan lidt ligeglad med hende på en ja. måde. Ikke? Uh, jeg nikkede. Lad os finde hende, sagde jeg. Vi kæmpede os igennem røgen ud fra værelset. Røgen klød i min hals og fik sløvheden til at overtage min krop. Jeg vaklede usikkert ud i stuen, hvor jeg pludselig faldt. Taylor stod stivnet. Men før jeg kunne nå at spørge om, hvad der var galt, fik jeg øje på rygens Ryan, liggende ved siden af mig. Jeg kom på benene med et skrig. Ryan var død, som i stendød. Han var død, som i stendød. Som i stendød. Hans udspillede øjne var tørre og røde. Nej, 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 skreg jeg og satte mig ned på knæ ved siden af ham. Jeg klappede ham på kinderne og satte to fingre på hans puls over. Men der var ingen puls, og han vågnede ikke. Øh. Han har ikke nogen puls. Øh... Han er død, Taylor, han er død! Græd jeg. Taylor satte sig ved siden af mig og lagde sine arme omkring mig. Han vuggede mig som var et barn i hans arme og tyssede på mig. Det skal nok gå. Det er jeg ked af. det er virkelig. Det er jeg virkelig. Viskede han mod mit øre. Men han synes også det er lidt fedt, Forestiller jeg mig. Ja, det tænker ja, jeg også. Han ja, ja. sådan lidt... Åh oh, yes man. Ja, ja præcis. No ah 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 ja. Ew Viskede han mod mit øre. Jeg hulkede højt og rystede på hovedet. Det var min skyld. Ryan var død. Havde det ikke været for mig, havde han aldrig snedt sig ind i huset. Taylor! Mellow! skreg en stemme udefra. Fire skikkelser dukkede op foran stuevinduet. Taylors far smadrede en havestol mod vinduet, så glaskroerne spredte sig på gulvet omkring os. Skynd jer ud! Skynd jer ud! råbte hans han far. Taylor! Hvor er Mellow? kom det fra hans mor, som var helt ud af den. Bag hende stod præsten og en anden ukendt mand. <laughs> det var formentlig den mand, de havde <laughs> han hentet hele vejen. En Italien. Ja, ja. <laughs> og oh. oh, ciao, bello, ba, du på det her. Ja, hvad fanden står der? Taylor, hvor er Mello? Okay, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, svarede Taylor. Han hjalp mig på benene og hjalp mig med at komme ud af vinduet. Jeg gjorde plads, så han kunne komme ud, men det gjorde han ikke. Han fortsatte længere ind i huset. Kom uh -uh. ud, derfra knægt. Du slår dig selv i jældagen, råbte hans far til ham. Jeg er nødt til at finde Mello svarede Taylor og fortsat uden at være det mest, det, meste, det mindste skal nok stå, det mindste bange for ilden. Jeg begyndte at kravle ind igen og landede hårdt på stuegulvet. Valerie, bliv nu herude, sagde Taylor. Valerie, bliv nu herude, sagde Taylors far i samme toleje, som han har snakket til Taylor. <laughs> samme toleje? Samme, fuldstændig, fuldstændig samme. Det, det jeg har jeg lige mærket. han helt, ja. Jeg kravlede forsigtigt hen ad gulvet. Man kunne stille en guitar i forhold til det toleje. <laughs> <laughs> Øh, uh, stemme ikke stille. Stemmegitteren. Jeg kravlede forsigtigt hen ad gulvet og greb fat i rygerens arme. Jeg var nødt til at redde ham, også selvom han var død. Jeg kunne ikke lade ilden æde ham op. Jeg trak ham hen ad gulvet mod vinduet. Gider du tage fat? spurgte jeg faren. Han nikkede og hjalp med at få livet ud af vinduet. Mm, nej. Han, er han død, Frank? råbte Taylor's mor. Og lignede en, der kunne du besvime ham. Er han død, Frank? <laughs> Fordi det er Mia. Det er no. Mia lyne. Nå, no, okay. <laughs> Taylor's mor er Mia lyne. Er han død? råbte Taylors mor og lignede en, der kunne besvime. Et par arme snudde sig omkring mig, og jeg var ikke længere, og jeg var ikke lang tid om at finde ud af, at det ikke var Taylor. Taylor! skreg jeg i min lukkers fulde kraft. Jeg blev trukket hen mod ilden, mens bæstet grinede en uhyggelig latter. Jeg landede igen på gulvet, da Taylor skubbede til bæstet. Glaskårene brød sig gennem min hænder, og blodet løb langsomt. Jeg blev hjulpet på benene af den ukendte mand fra før, som pludselig havde bevæget sig ind i stuen sammen med en præst. Han er fed om det til Ja, det er til jeg har en kammerat, han kan han kan hjælpe. Ja, præcis. Uh, og så Man skal hente med bil. Han flyver ikke. Uh, uh, uh. Ja, ja. ja. <laughs> Kom uh, bare ind i Oh, der Det er holdt fast, så præsterne kunne lægge hænderne på hendes hoved. De bad hurtigt og tydeligt. Men uanset hvad de fablede om, så virkede det. Bæstet stoppede med at kæmpe imod, mens Mellows naturlige brune øjne blev mere og mere tydelige. Bæstet kastede en klam hvid væske ud og faldt om på gulvet. Er hun okay? spurgte jeg. Taylor mærkede hendes puls og nikkede. Så var det det. Nå, så var det det. Er Mello tilbage? spurgte Taylors far. Hendes sjæl er stærk. Hun lød aldrig ånden overtage helt, sagde den ukendte mand. Hendes er sjæl er stærk. Nå, det er sådan, jeg skal gøre det. Jeg gør det sådan. Ja, ja, ja. Hendes sjæl er stærk. Hun lød aldrig ånden overtage helt sagde den ukendte mand. Byens lokale præst hed kors over hende. Jeres datter er tilbage, sagde han. Det var okay. det. Ja, så er der en epilog. Yes. det er Mellows point of view. Ja, for satan. Hold kæft, det er fedt. Ja. Det var fedt, det her. Det var den første rigtige action scene, vi sådan har, ja, synes jeg. Ja, det er der det, bare var sådan, det folk ind og ud, og sådan. Det var mega fedt. Lidt ærgerligt med ham, der er italianos. At han ja. bare lige kommer sådan til sidst og siger, Nej, det er i orden nu. Ja. Ja, <laughs> yeah, <yeah. I> <laughs> <Yeah. laughs> Måske man skulle have ringet til ham. Måske man skulle bare have givet ham flyblad. Yeah, I stedet for at køre han... til Italien og hen. Det ja, skal da ikke råd til mand. <laughs> <Ja. laughs> så, altså sådan, am, det vender jeg lige tilbage. Til. Ja, Mellows point of view. Jeg smed forsigtigt den hvide rose ned på den blanke kiste. Jeg mærkede en hånd på min skulder og fandt taler ved min side. Han omfavnede mig og klappede mig blidt på ryggen. Jeg er så glad for at have dig tilbage, viskede han. Jeg løsrev mig fra krammet og rettede på hans slips. Han havde et pænt jakkesæt på, der fik ham til at se meget moden ud. Ah, det er jeg også. Jeg smilede svagt. Kisten blev synket mod jorden, og folk begyndte <laughs> langsomt at forlade kirkegården. Vi blev der, til vi var de sidste og kiggede på kisten. Valerie stod fastfrosset med blikket mod kisten. Hendes øjne var blanke, men trådene løb ikke. Jeg er virkelig ked af det på dine vegne, sagde jeg og gav hende et kram, hun rystede på hovedet. Det skal du ikke være, svarede hun. Jeg kunne ikke lade være med at have ekstremt dårlig samvittighed. Godt nok var det ånden, der havde slået ham ihjel, men det var min hænder, der var blevet brugt til mordet. Yeah. Ja, ja. I agree. <laughs> Lad os tage hjem, piger, sagde Taylor bad os. Ad. Mm. Lad os tage hjem. Ja. Yeah. Vi <laughs> nikkede samtidig og fulgte med ham hen til bilen. Ingen af os sagde noget hele vejen hjem. Men hjem, det kom vi, og det var et trist syn, der gik os i møde. Vores hus var ødelagt efter branden, og vi boede midlertidigt i telt i baghaven. det er fucking griner, det der med, at han sådan, skal vi ikke til hjem, piger? Ja. Og så er de sådan, jo, lad os det. Og så kommer de hjem, så gør de sådan, nå ja. Nå ja, telt. det er brændt ned. Og det bliver endnu bedre. Vi boede midlertidigt i telt i baghaven. Jeg går lige på toilet, mumlede jeg. Så tog skovlen. Ja skovlen, jeg skal skide. så griner, hun går ind i det der nedbrændte hus, og så lukker døren, og resten af ja. væggen er brændt ned. Der er bare lidt kameraet det, sådan, det, det svinger rundt om ja. i sådan en uh, single circle. Ja. Kommer om, så sidder hun ja. der. Ja. Og trutter. Ja. Ja. Og græder. Ja. Øhm, Mumler mm. jeg. I det mindste var det ikke brændt. Før jeg fik lukket døren efter mig, så jeg talerpresser hans læber mod Valeries. Jeg kendte selvfølgelig til deres lille romance men det var svært at vende sig til badeværelset virkede dukket, så der var formentlig nogen, der havde været i bad. Oi. What the fuck? jeg japansk, da jeg fik øje på de nedskrevne ord på spejlet. Mit hjerte bankede hurtigt, og svimmelheden overtog min krop. Jeg greb fat i håndvasken for at ikke falde og gispede efter bært. Mine øjne blev ved med at køre hen over teksten til at kunne det udenad. Tro ikke, du er sluppet af med mig. Pas heller på næste gang, du spiller det spil. Vi ses, Mellow. Slut wow. Yes Meget Stranger Things ikke? Ja det blev meget Stranger Things Der var han Sådan lige, halvvejs Hvor han lige kyler op til sidst Ja ja præcis Det var sådan præcis det samme Æh, Spoilers Ja <laughs> Det var præcis det samme Men ellers så synes jeg godt nok Det var fucking fedt Ja det var Faktisk. Det Det, det virkelig var nice Det var Jeg har nogle små ting dope. To ting Ja Som du altid siger Jeg har lige to ting Ja 1. Uh, Hvorfor er det, at de uh, har lavet hende, der er dæmonen, være alene hjemme på et tidspunkt? Det synes jeg, er, at det er en dårlig beslutning. Ja, det synes jeg også. Det er sådan, sådan. Altså, vi hører ikke til vores liv på pause. Nej, <laughs> ja, præcis. Vi skal jo stadig lave lektier og spise burger. <laughs> ja. Eller sådan. Men, og det forstod jeg ikke. Og så den anden ting, det var, øh, øh, hvordan har de forklaret den her situation over for politiet? Fordi rygerne er jo død. Han er ja, blevet kvalt. Er død, kvalt er blevet, blevet kvalt. af nogle pigehænder. Ja, præcis. Huset, som har samme fingeraftryk. Ned, og som... hun har været væk. I, ja, uh, ja, har uh, fundet det. fingeraftrykene på gulvet. Ja, ja. Ja, <laughs> ja så det, er sådan, det gav ikke så meget mening uh, for mig. Men altså, måske er det egentlig også fucking ligegyldigt. Altså sådan, jeg synes, det var mega fedt, det der med, at han kommer og brænder huset ned. Jeg synes det gengæld, at det er brandærgerligt. Ja, ah, uh, get it? Ja. Uh, at, uh, hvad hedder det? Very nice, Janik. At det er den eneste, det egentlig sådan rigtig gik ud af, det var rygeren. Ja. Fordi det var faktisk ham, som jeg til sidst, der var jeg mest på ham faktisk. Ja, jamen det var jeg faktisk også. Men det sådan er det typisk, den vi bedst kan lide, det er ja. den, der bliver slået i hjælp. Ja, jeg synes, det var synd for rygeren, at der ikke var nogen. Der var, han, hun sagde jo ikke en skid til ham. Mm. Altså sådan, det er jo hendes egen skyld, at han opfører sig på den måde, som han ja. gør. så måske også, det var lidt voldsomt, at han var sådan. Der var et tidspunkt, hvor han lidt besluttede sig for at slå hende der pigen i hjælp, for ikke, at han ikke skulle afsløre hende. Eller sådan. Jeg synes, det var fucking Ja, det var meget fællesskredet, men det, det var lidt anti Det med, at han var så bevidst om sin egen... Så... Ja, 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 det var sådan lidt ja, det underligt. er godt, det er forkert. Og så... ja, præcis. Jeg prøver, men han, han lige... prøver på at true hende, og så slår sådan... ja. han lidt ud efter hende, fordi han er sådan lidt... Ja, ja, det, det... Så her, og... ja, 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 ja. <laughs> præcis. Men jeg synes faktisk, det var meget grineren skrevet, det der med, at han står sådan og siger, jeg kan ikke gøre det, men jeg bliver nødt til at true hende. Og så fordi, at hun ikke siger noget, så bliver han alligevel sådan lidt provokeret. Ja. Fordi han er i det der mental state ja. på en eller anden måde. Men det er jo ligesom om, at det var en tredje person, der skrev om hans tanker på sådan ja, en underlig ja, ja, måde. Ja, Hvilket enig. som ikke burde have, have været på den måde. Men jeg synes, det var fucking ærgerligt, at Det var Ryan, der ligesom sådan skulle pay the price. Fordi han har bare sådan ikke gjort en skid. Nej, han har bare spist på en Det ville helt seriøst være bedre, hvis han havde været en idiot. Ja, det ville virkelig have hjulpet det meget. Det ville det ikke på en tænkelig måde. Nå. Fuck it, Jan. Nu er det her afsnit blevet alt, alt, for langt. Lad os komme videre. Jeg synes, at det var mega fedt at læse. Det og det var også, jeg håber, at I alle sammen har en fantastisk Halloween derude til dem, der fejrer det. Mm. Og så det med jer, der ikke engang ved det og er ligeglade. Så er der bare en gyserhistorie. Altså, yeah. altså det, er bare det. Nej, det er bare det. Godt vi at, at ikke kommersielle amerikanske pers. Ja, præcis. Uh, og hvis I er klædt ud i år, så lægge gerne billeder op i på vores Facebook-side. Det vil I gerne se. Yeah. <laughs> ja, det kunne være sjovt. Det kunne være sjovt. kan du godt lide spille og film, uh, hvad jeg håber, når du har hørt det her lange afsnit, så uh, støtter os ved at gå ind på vores hjemmeside, der hedder en hjemmeside. Det er ikke vores. Det er en hjemmeside, der hedder spilerfilm.com.dk, som hedder k, øhm, hvor du kan give os nogle penge for hver afsnit, som vi udgiver. Penge, som vi bruger på at gøre det her program endnu bedre, øh, især lydmæssigt. Men også øh, i forhold ja. til at få nogle. Altså, vi kan godt bruge noget ekstra udstyr til at få gæster. Det er altid lidt problemer problem, når vi får gæster. Ja, det er sådan sådan, at, gæster, os at gæster, gæster. Så skal vi skal låne en ekstra mikrofon. Ja, præcis. Og det kunne vi godt tænke os ikke var et problem. Ja. Og så kunne vi også godt tænke os, at, øh, at der er masser af andre ting. Men jeg kunne godt tænke mig, at vi kunne høre eller sådan at vi kunne sætte noget musik på og lege med sådan noget, ja, ja, noget mere ja, ikke? fordi det bliver ja. sådan lidt shitty ja. øh, så det er ting som vi drømmer om hjælp os med det ved at gå ind på spilafilm.tia.dk og ellers det er en gratis udgave det er at du skriver en anmeldelse af os på iTunes hvilket altid hjælper os ja. altid mega fedt og hvis du hører det her ligegyldigt hvornår du hører det så lige når det udkommer eller det er om tre år i fremtiden så gå ind på vores Facebook side og skriv hej til os fordi det vil vi elske Ja, det vil vi. vi Vil gerne høre fra jer ja. Det vil være super fedt, vi kan se, og vi er helt vildt glade For at vi har fået en masse nye lyttere uh, vi, vi har ikke hørt fra jer i to uger Hvad fanden sker der <laughs> vi Kommer og, og, Er I besat? Vi kommer og brænder jeres øh, venindens Kan øh, være jeres venindens hus ned <laughs> <Yeah>. <laughs> Fordi at I er de samme med en anden podcast Nej, <laughs> uh, Tusind tak fordi I lytter med til den vores podcast Vi elsker jer, vi elsker jer, vi elsker jer mm -hmm. God Halloween God Halloween Take it away, Francois Spooky. Whoa, whoa, whoa. Hi, hi.